Goddag og velkommen til Vi Lytter. Goddag. Den kan noget. Det kan. Ja, det kan. Okay, så laver jeg den. Okay, det. Da, velkommen til Spil og Film, oplæser på Skype. Jan Dan Pedersen og... Nej, undskyld. Goddag og velkommen til Spil og Film, vores lille oplæsningspodcast, hvor vi læser alt fra teaterstykker jeg til... Jeg nopper hans. Åh, fuck, jeg er slet ikke klar til det her. I må undskylde, vores stemmer lyder en lille smule rustne, men det er fordi, vi er sådan lidt en blanding af tørmandssyge og så rigtig syge. Ja. Men vi håber, I kan leve med det, fordi at vi har fundet noget rigtig, rigtig godt til jer, som vi har egentlig... Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal læse. Ja. Det er jo som altid sådan i Spil og Film, at vi læser manuskripter, fanfiction, teaterstykker eller whatever, som vi finder på nettet. Og så lader vi som om, at det er... at vi er skuespillere, og så spiller vi dem, eller sådan, ja. Griner og prøver på at fremføre dem, så godt som vi nu kan, og så, og så til sidst så vurderer vi, om det er spild af film eller ej, nogle gange, ja. Hvis vi husker det. Ikke altid, vi husker det. Ofte så er vi for trætte af at grine. Ja. Men vi prøver da. Ja, præcis. I dag, der skal vi læse noget, som vi sad lidt og lidt efter noget. Ja, vi manglede en ny historie, fordi ja, vi har ret mange sådan ongoing, så vi vil gerne finde noget, som var en ny IP. Ja, præcis. Ja, noget helt anderledes. Også som lidt var noget, vi ikke rigtig havde skrevet før. Så vi sad lidt og flere nogle sådan mandekærlighedsnoveller. Ja. Og det tror jeg, at vi har fundet. Ja. Og det er noget, som ikke er fanfiction. Det her det er bare en novelle, ja, kan man præcis. Sige. Det er bare en straight-up novelle, ja. Som jeg tidligere har sagt. Men der er to karakterer, og det er en classic point of view. Ja. Opbygning, så det er jo fedt. Så det, ja. Det er perfekt. Problemet, normalt så snakker vi lidt om, hvad det kan være, og hvad der kan ske. Men så vidt vi ved, så vi har allerede lidt læst, hvad den handler om. Ja, der er en beskrivelse. Ja, præcis. Hvor er den beskrivelse? Den er væk nu. Og der var den. Har du den? Ja, vi kunne måske lige bare starte med at beskrive. For det første så hedder historien Marco Polo. Ja. Hvilket i sig selv er fantastisk. Ja. Vil du prøve at læse sådan... Ja, det vil jeg gerne. Bare lige hurtigt. Og så flot cover, den har. Ja, den har nemlig rigtig men, flot. Men nu læser jeg lige, så kan vi lige tage coveret. Ja, helt sikkert. Da de to bedste venner, Marco Jensen og Paolo Christensen, dimitterer fra gymnasiet, tager de på en 2 måneder lang ferie til Italien med et formål, at jagte piger. Men undervejs går nogle ting op for Marco og Paolo, og snart bliver de involveret i et spindelvæv af forvirrende tanker, mere end bare venner, underlige følelser og en uventet, irriterende forelskelse. Ja, sådan kan det jo gå. Og så står der... Hvis du aldrig har haft nogle små homoøjeblikke med din bedste ven, er I så i virkeligheden bedste venner? Lidt at tænke over. Find selv på flere spørgsmål. Ja. På den måde, der er jeg glad for, at vi har kysset. Ja, det har vi ligesom fået af vejen. Ja, præcis. Det var ikke et lille... Der står nogle små homoøjeblikke. Jeg synes ikke vores... Vi har kysset mange gange. Ja, ja. Det har været store, passionerede oplevelser. Hvis vi lige skal tage coveret, så er det et skud af to fyre i bare overkrop, ja. Der sidder på, hvad der ligner en hotelseng. Man ja, det gør det også. Man ser dem bagfra, og den ene, han sådan læner hovedet. De sidder og kigger på et maleri. Ja, den ene har ligesom lænet hen over sit skridt, hvor den anden har boxershorts på, kan man lige se. Ja, ej, jeg glæder mig. Ja, rigtig det meget. Det gør jeg. Ja. Og så, de kigger ud af et vindue. Eller kigger de på to billeder af en skyline? Jeg tror, det er to billeder af en skyline. Okay. Det er simpelthen to forskellige billeder af en skyline, som de sidder og stiger på. Ja, det er egentlig mærkeligt. Ja. Men meget fedt cover. Det fortæller meget. Ja, præcis. Jeg tror, det er ekstremt godt, det her. Ja, det håber jeg. Skal vi ikke bare kaste os ud i det, Jan? Jo. Jeg trykker på læs, og så går vi simpelthen i gang. Ja. Så lad os komme i gang med Marco Polo. Yes, og altså det første, der rammer en, det er jo, at der er simpelthen et cast, der er udvalgt af forfatteren i forvejen. Så man kan putte det ind i hovedet, hvem det ligesom hvem, er. Hvem der spiller hvem, ja, præcis. Og så Marco Jensen, det er selvfølgelig... Det er en Leonardo DiCaprio, en ung Leonardo DiCaprio. Ja, altså Titanic Leonardo DiCaprio. Ja, den der, sådan, hvis I googler DiCaprio Titanic smiling gif. Ja, præcis, så er det det, vi sidder og kigger på lige nu. Ja. Og så den anden, ham kender jeg ikke. Brenton Thwaites. Thwaites. Det er meget. Jeg ved ikke, hvad han spiller Paolo. Ja. Åh, så han hedder egentlig Marco og Paolo.
Ja, men det er så kaldt for Polo. Det er kaldt for Polo. Jeg synes også, at vi bare skal kalde ham for Polo, ja, fordi jeg synes, at Paolo er svært at sige ja. For min mund. Okay. Ja, det skal vi jo nødt ud i. Jamen, skal vi ikke... hvordan er det nu? Det er noget med, det er point of view, så vi skal lige have fordelt, hvem der skal være... Ja, hvem er Marco, og hvem er Polo? Det bestemmer du, Jan. Ja. Vil du gerne være Leo? Ja, det vil jeg gerne. Okay, så, okay. Ja, så jeg tager Marco, og ja. Du tager Polo. Ja, det gør vi. Okay, fint. Lad os komme i gang. Kapitel 1. Vores hej. Marcos point of view. Den første gang Polo og jeg sagde hej til hinanden, var vi begge omkring et år og en måned gamle. I førte en sparkedragt. Hey. Vores hej. Vores hej. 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 I førte en sparkedragt og kold havregrød i mundvinen, sad vi ved siden af hinanden ved min mors spisebord. Hej, sagde jeg og smilede et smil, der stadigvæk manglede nogle mælketænder. Hej. Svarede Polo. Det tvivler på. Ja, det synes jeg også lyder mærkeligt. Det lyder sindssygt, altså, det er sådan, et år gammelt. Jamen, det kan man jo heller ikke huske. Nej, det der. Nej, præcis. Altså, man forstår heller ikke helt, hvad det er. Nu, min søn, han er 1,5 år gammel. Ja. Altså, han ved godt, hvad hej betyder nu. Ja, men sådan, ja. Det er også sådan, kun sådan for nylig, at han sådan har fattet, hvad det vil sige. Ja, at sige hej ja, præcis, hvad konceptet er. Ja. Ja. Polo hedder egentlig Paolo, men en uge eller to før Polo og jeg sagde vores første hej til hinanden, havde jeg lært at sige hans navn, eller næsten. Jeg havde endnu ikke lært, hvordan man udtalte A'et i hans navn. Marco, sagde Polo og pegede på sin fremtidige bedste ven med solbrune fingre og beskidte negle. Marco, Marco! Jeg synes, det er ulækkert, at forfatteren insinuerer. At de er allerede sådan dengang. Ja, selv, ja præcis. At der var han allerede sådan. Eller de er jo selvfølgelig født sådan. Ja, så. Ja, det vil godt lige blive enige om. De er født med beskidte negle. Ja, ja. jeg smilede det tidligere nævnte smil og pegede tilbage. Polo, Polo! Og af den grund ville Paolo for evigt være min Polo. Okay. Polo og jeg havde nogle få ritualer, som min mor fandt unødvendige, og som min papfar fandt latterlige. Men de forstod ikke, at vores dag kunne blive spoleret, hvis disse ritualer ikke blev udført. Hver hverdagsmorgen bankede Polo på min rude 20 minutter i 7, balancerende på den ødelagte bænk mellem min mors potteplante og min papfars bunke af ubrugte mursten, vinkede han til mig. Hej, ville jeg sige, klokken 18 minutter i 7. Hvad? Klokken jo, det er det, der går lige 2 minutter, fra han banker på, til han kommer over til hej. Ja. Hej, vil jeg sige klokken 18 minutter i 7, i det øjeblik, vi nåede til Stine Hansens hus. Klokken... Oh, fuck, man. Klokken 6:15 kom Stine Hansen ind på sit værelse med vådt, mørkebrunt hår og et rødt håndklæde viklet omkring hendes nøgne krop. Klokken 12 minutter i 7 fortsatte Polo og jeg mod gymnasiet med røde kinder og et smørt smil på læben. Polo og jeg vidste godt, at Stine Hansen vidste, at vi havde stået ude på gaden og kigget på hende fra mandag til fredag, når hun lod håndklædet falde til jorden. Fuck, hvor creepy. Det hente, at hun smilede forførende til os, når vi passerede hende på gangen, for hun vidste, at vi vidste, hvad for en farve hendes undertøj var den dag. Vi ville have hende, og hun vidste det, og vi vidste, at hun inderst inde også ville have os. Okay. Både Polo og jeg har kysset med Stine Hansen mere end én gang. Første gang jeg kyssede med hende, var jeg lige fyldt 16 år. En forsinket fødselsdagsgave, kaldte hun det, da hendes blå øjne kiggede på mine læber. Men da jeg kom hjem til Polo om lørdagen et år senere, føltes det kys, jeg havde delt med Stine Hansen, som jeg oven i købet havde snakket om flere uger efter hændelsen, som et uskyldigt amatørkys. Nu kommer der en overskrift, hvor der står Polos værelse, februar 2015. Ja, det kan jeg ikke finde ud af, om det her det er... Jeg tror stadigvæk, at det er... Nej, det er stadigvæk Marco, der læser. Okay. Nå, men jeg troede bare, det var sådan alvidende egentlig pludselig. Nej, okay. Ja, yeah, altså. Never mind. Polos værelse, februar 2015. Polos røde skjorte, der i øvrigt kun havde de tre nederste knapper knappet, var vendt med vrangen ud af. Stine Hansen duftede. Jeg synes, han er et ulækker fyr, Polo, fordi han altså, han har åbent skjort hele vejen ned til, til navlen, og så er han helt ved beskidte negle. Ja. Han er, han er sådan en rigtig graver. Jeg tror også, det er hans idé at kigge ind ad vinduer. Det tror jeg også, det er. Den var vendt med vrangen ud af. Stine Hansen duftede af vanilje, da hun stillede sig foran mig og rettede på hendes mørkebrune hår. Hendes kinder var mindst lige så røde som Polos skjorte, da hun smilede til mig og sagde, vi ses på mandag. For derefter at stramme grebet om hendes matematikbøger. Vi ses på mandag. Polos brune hår var rødt, da han smilede til mig, men vi kunne høre, mens vi kunne høre hoveddøren smække, jeg løftede det ene øjenbryn og satte mig ned på kanten af hans seng. Besøgte hun dig ikke, så du kunne hjælpe hende med matematiklektier?
Polo er pissehamrende dygtig til matematik. Det har han altid været. I en alder af 9 år havde han lært de første 12 cifre af pi uden ad. I en alder af 12 år... Det vil jeg gerne sige, det har ikke noget med matematik. Nej, præcis. Det er ingenting med matematik at gøre. Han kan huske mange tal. Ja, ja. Så er han sygt god til matematik. Så er han bare god til matematik. Ja, præcis. Mærkeligt. Man kan bare trykke på pi-knappen på lommeregneren. Nej, det behøver jeg ikke. Nej, jeg kan nemlig huske dem, fordi jeg er god til matematik. I en alder af 12 år fik han undervisning i matematik på 9. klasses niveau. What? Wow. I en alder af 14 fik han et tilbud om at blive optaget på en skole for naturtalenter. En skole for naturtalenter, Jannik. Du er et naturtalent til matematik. Vi har opdaget, at du i en alder af 14 må være et naturtalent. Ja, ja. Vi vil gerne have set det før, men... Kommer sådan en skaldet mand ud i en kørestol. Er det her Polo bor? Er det Polo? I think we have to take him away for school. Kom og bo. Do you ever feel special? Ever feel different? Det her er Magneto. Han skal være din fjende fra nu af. Det her er Jarvin. Han skal være din ven fra nu af. Han ryger cigar. Han smuler, han siger lige kæreste. Ja, det gør han. Ja. Bare spørg Cyclops. Ja. Ej, Cyclops er en irriterende i X-Men-filmene. Ja, jeg har aldrig kunne lide ham. Nej, jeg kan heller ikke lide ham, der spiller. Nej, det kan jeg nemlig heller ikke. Han har totalt B-movie face. Altså sådan, han er nothing. Ja, han er præcis. Sådan, han er så kedelig. Så hvad skete der, da han blev 15 år, Polo? Ja, i en alder af 15 år sagde han nej tak. Fordi han ikke kunne han har taget sådan helt over om at svare. Ja. Du får det her tilbud som 14-årig, og så når han er 15. Nej! Fordi han ikke kunne få mig optaget sammen med ham. Jeg skal have min ven med. Sådan er det. Ja, præcis. Jeg føler mig vanvittigt understimuleret, men jeg tager ikke afsted uden min uden ven. Marco. Jo, det er fandme dumt. Det er så dumt, fordi de har de der navne, altså kan de simpelthen ikke være adskilt. Ja, eller sådan. Det er for godt. Det er jo kun grineren, når vi er sammen. Ja. Ellers er det weird, bare hedder Polo. Ja, det er sjovere, hvis jeg er sammen med Marco også. Ja, præcis. Jo, sagde Polo, mens smilet på hans læber blev større. Men hun kunne åbenbart ikke modstå min måde at snakke om potenser på. Jeg trak på skuldrene. Jeg bebrejder hende ikke. Du er uimodståelig. Så smilede vi. No homo. Ha, lige om lidt. Mucho homo. Derefter begyndte Polo at fortælle, hvordan Stine Hansen først havde bedt Polo lægge hånden på hendes lår, da hun påstod, det beroligede hende, for derefter bede ham kysse hende. Vi lå på sengen og kyssede i næsten en halv time, mand. Hun ville gå all the way. Hun havde lige taget min skjorte af, da vi kunne høre, der smækkede døren. For at skjule min misundelse, grinte jeg. Så er vi hen ved present day. Ja, præcis. Polo mistede sin mødom sidste år. Jeg var tæt på at falde om af misundelse, da han kom hjem til mig og fortalte, at han lige havde været i seng med Stine Hansen. Er I så kærester eller sådan noget nu? Havde jeg spurgt om, mens jeg prøvede at finde musik at spille for at udfylde stillheden. Hvor er den? Hvor er det dumme musik? Ja. Polo og Stine Hansen havde nemlig flirtet en del med hinanden siden deres første kys. Ja. Polo rystede ivrigt på hovedet. Absolut ikke. Vi havde jo bare sex. Og i det øjeblik valgte I Just Had Sex at spille på højeste volumen. Lonely Island. Jeg kan huske den. Ja, folk, de kender den jo. Ja, ja. Hvor er... Jeg skruer lige en lille smule ned. Jeg mistede min mødom til en 18-årig pige med blondt hår, der duftede af honning, da jeg var 17 år. Uha. Hun duftede af honning, da han var 17. Ja. Ja. Bare drukke den. Det er meget sjovt. Kommer han det samme igen. Ja, det er fedt. Lad bare okay, hun duftede af honning. Ja. Men han mistede duftede sin mødom. Af honning? Da han var 17. Ja. Og jeg var så fuld, at jeg hverken kan huske hendes navn, eller hvad der foregik den nat. Men jeg ved bare, at jeg fik fisse, og det er det vigtigste. Ja. Jeg vågnede op med armen om hende, og en vodkaflaske i min frie hånd. Okay. Det er nice. Okay, Vince Neil bare har ligget. Og med en romflaske op i røven. Ja. Vågnede med en vodkaflaske i mit røvhul. Ingen gang imellem kan jeg gå hen og blive en smule misundelig på Polo. Blandt andet var hans første kys med Stine Hansen meget mere intens end mit. Og efter det mistede han oven i købet sin mødom til hende. Er du hunden? Hvor er den? Hun har stjålet min mød. Og... Det er også underligt sådan...
Fordi hun har solgt min møde. Det er underligt, han er sådan, ja, når vi står og kigger på Stina, og hun flytter, hun vil have os begge to. Ja, præcis. Ja. Hun er så sygt meget sammen med ham, og ikke så meget sammen med mig. Altså, men det er klart, hun vil gerne have os begge to. Det kommer. Det kommer. Den venner. Jeg har sagt til Polo, han skal spørge, om hun ikke er frisk på, at jeg også er med. Ja, jeg tror, han har spurgt. Det er også fedt, at Polo, han sådan, han, altså, det er jo ikke fordi, jeg siger, at han har et forhold til hende eller ej, men jeg synes alligevel, det er sådan en lille smule nedad, at han er sådan, vi skal lige have en stiv kæreste gennem ruden hver morgen. Ja. Jamen, det tror jeg først, det har fået senere. Nå, okay. Jeg kan ikke finde ud af det her. Nej, men det der med, når de kigger, det er sådan på vej til gym, og så sådan senere på gym, at han så bare begynder at pool hende. Ja, ja, præcis. I fordi dag. Han læser hende, fordi han er sygt god som matematik. Skal jeg lige sige de første 12 tal i pi? Åh, nej, Polo. Så kommer han. Put dit cosinus i mit anus. Hvad siger du til noget? Cosinus til anusrelationer? Ja. Det er matematik. Ja. Jeg er god til matematik. Er nogen derude, der vil knæppe? Polo og jeg havde lavet et løfte, da vi var helt små. Og det løfte har vi planlagt at overholde til den dag, vi dør. Vi skal altid være der for hinanden. Dengang jeg opdagede, at min far havde været min mor utro med min barnepige i et helt år, stod Polo klar med åbne arme og en skulder at græde på. Da Polos mor begik selvmord, var hele min familie der for både ham, hans far og hans lillebror. Okay. Lad være med, at vi lige... Den kommer nu. Den kommer nu, Jannik. Ja. Er du klar? Ja. Da Polo var 16 år gammel, kom han hjem fra skole og fandt sin mor hængende i det faldefærdige gyngestativ. Der stod i hans stråhave. Polos far havde fundet ud af, at hun havde været til piger igennem hele deres ægteskab. Og for en uge inden hendes selvmord havde han fundet sin egen kone gennem 20 år i deres seng med en 26-årig kvinde for hendes arbejde. Og pludselig gav alle hendes aftenmøder med arbejdet mening. Okay. Det er hissigt. Er du fucking homo? Ja, det er. Okay, men de har været gift i 20 dig, år. Mand. De har været gift i 20 år, Polo han er 16. Ja, jeg hænger mig i gyngestativet. Så det vil sige, at hun har været omkring... Hvad, 46 eller sådan noget? Ungefær. Ja. 45. Ja. Og så er hun så sammen med en 26-årig. Ja. Det er sjældent, man hører, det er mere sådan en mandeting at hænge sig. Ja, fordi det man er blevet faktisk... opdaget i at blive homoseksuel. Det der med, det er kvinde, totalt det virker ret weird. Reverse. Ja, ja, præcis. Ja, det er sindssygt meget en mandeting at hænge sig, fordi man er homoseksuel faktisk. Fordi man bliver børstet i det. Ja, præcis. Hvad fanden? Sådan, ja. Ej, du er sammen med vores poolboy. Ja, præcis. Det må man ikke. Men det der med en kvinde, der gør det, det her smidt. En kvinde hænger sig, det er fandme mærkeligt egentlig. Ja, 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 ja. Det ser man nærmest aldrig. Det er sådan noget kulturel appropriation. Ja. Stop lige med det. Ja. Stjæl vores kultur. Ja, det er fucking mandeting at begå selvmord. Ja. Ej, det er jo selvfølgelig ikke sjovt. Nej. Eller det ved jeg ikke. Det er jo den holdning, man må gøre grin med alt. Ja, præcis. Det er jo ikke fordi, at altså, det er selvfølgelig forfærdeligt, hvis der er nogen, der oplevede det. Men vi skal ikke begå selvmord. Ej, nej. Lad være med det. Men det er fucking griner, at hænge sig i en gyngestativ. Det, ja. Det er fandme altså, også nederen gjort. Man er et asshole. Ja, præcis. Og jeg glæder mig til at komme hjem og gynge. Ja, man har bare ødelagt gyngningen. Ja, ja. For evigt. Ja, præcis. Ja. Men hvor, altså... Kan du gå hen til gyngerne eller ej? Nej, det kan jeg ikke. Skub mig. Swing me higher, Peter. Skub mig. Okay, ja. Du skal svinge benene, ellers så hænger du der bare. Du kan da bare stå og skubbe mor. Åh, det er dark. Det er ikke så gyngestativt, så jeg begynder at skubbe dem. Just play. Vi leger bare. Det er også fedt at hænge sig udenfor, faktisk. Altså sådan ude i haven. Ja, præcis. Det er mere så, det er fordi, jeg kommer til at tænke på den der scene fra Blink, det lygter, hvor Jesper Asholdt, han hænger sig selv, på grund af det der med æblerne. På grund af med æblerne? Ja, det der med, at han har tre æbler på hans træ, og så spiser Søren Pilmark, ung Søren Pilmark, alle æblerne, og så hænger Jesper Hasold. Nå, det kan jeg slet ikke huske. Nå, okay. Det er fordi, jeg synes bare, det er sådan... Nå, han hænger sig i æbletræet. Ja, han hænger sig i æbletræet. det er noget meget sådan gammelt... Jeg vil være et æble. Det er sådan... Jeg har altid følt mig som et æble. Der er noget meget sådan gammelt dansk kulturarv-agtigt i det der med... at være så passioneret omkring en eller anden bestemt ting, at man sådan kan begå selvmord over det. Ja, det er sådan meget dansk på en måde. Ja, eller ja, er det sådan, selvfølgelig. Altså det er en meget dansk scene, ja. At fordi æblerne er væk, præcis. At så hænger han sig selv. Det er det eneste, han fucking har. Ja, det er det. Ja, præcis. Det er sådan meget dansk, det vil aldrig ske i en film, der ikke var dansk. Nej, præcis. Nej. Nå. Det er rigtigt. Nå, men nu kom vi også ud af en tangent. Ja. Ja. Der var ikke nogen, der forstod noget agtigt, hvorfor Polos mor valgte at tage sit eget liv.
Om det var på grund af hendes seksualitet, eller det, at hendes egen mand tog hende i at være ham utro med en kvinde. Hun havde ingenting efterladt. Men hele kvarteret nåede at se hende hænge der i sort undertøj med en lykke om halsen. Fedt, hun er nøjet os. Før Polos far kom hjem og nedlagde gyngestativet. Okay. Det er fedt, at kommer hjem og sådan. Ja. Vi lukker festen her. Vi lukker gyngestativet. Jeg ved godt, at alle børnene her i nabolaget har været glade for at komme og bruge gyngestativet. Men det er desværre lukket. Ja. Det er lukket. Ja. Det er lukket ugen ud. Så efter det, så ser vi. Ja. Okay. Uha. Det blev en principsag, efter Pole kom styrtende ind på mit værelse med tårvede øjne og grød i stemmen, at jeg smed en skål pasta på gulvet for at omfavne ham. Hvad? Nå, og jeg smed. Ja. Ikke at jeg smed. Det var fordi, jeg læste det, som om det blev sådan en principsag, hver gang hun kom ind, så han sådan en skål pasta klar til at smide gulvet. Men hvorfor? Det blev en principsag, hver gang han kommer ind på værelset hurtigt, så skulle han smide det hele. Ja, og jeg smed en skål pasta på gulvet for at omfavne ham. Ja. Polo ville bogstaveligt talt smide alt, hvad han har i hænderne, for min skyld. Og jeg vil gøre nøjagtigt det samme for ham. Det er den eneste grund til, at Polo han ikke bliver sur over, at Marco han kommer ind og cockblocker ham i den der matematikscene, som var der tidligere. Ikke? Det er fordi, at de har det der special relationship. Ja. Fordi det, han, altså, det er fint nok, du knemmer hende bare. Ja, det er underligt. Ja. Fordi samtidig så, da han så kommer ind, han kommer jo ind til, at Polo er ved at, skal lige til at være sammen med hende der, Stine Hansen. Ja. Og så siger de sådan, nå, men hun nåede lige at få tøj på at skride, og vi nåede ikke rigtig at komme i gang, fordi vi hørte, du kom. Ja. Men han var ikke sur over det. Nej, han var bare sådan, jeg knipper ikke bare senere. Ja. Det er fint nok. Ja, det er fint nok. Ja. Min mor har begået selvmord. Jeg har rimelig meget pus. Ja. Jeg har total pussycard. Ja. Markus point of view. Det er simpelthen dig, der fortsætter. Det er mig, der fortsætter. Ja. Fint. Jeg skulle bare lige hælde noget op i et glas. Markus point of view. Har I husket at pakke jeres pas ned i håndbagagen? Oh, kapitel 2. Hans Mile High Club. Nå, undskyld, jeg var lige scrollet lidt ned. Ja, okay. Hans Mile High Club. Hans Mile High Club. Hvad var det der? Det er Hans Mile High Club. Ja, Hans. Hey, hvad så? Jeg klipper kun i fly. Hans Mile High Club. Hans Mile High Club. Hans Mile High Club. Har I husket at pakke jeres pas ned i håndbagagen? Polo kører en hånd gennem hans mørkebrune røde hår og kigger på mig med et smørt smil på læben, da en gruppe lyshøje piger går fnisende forbi os. Ja, mor. Jeg rækker ned den forreste lomme på min grå rygsæk og trækker dem op, for derefter peger diskret på den gråhøjde dame, der står og tager imod kufferter. Desuden havde det været for sent nu, hvis vi ikke havde. Grineren. Grineren. Han dropper jokes. Ja. Polo smiler til mig endnu en gang, da vi har kramt vores familie farvel og tørret vores mødres tårer væk fra deres kinder. Mor. Der er en historie, der ikke check out her. Tørt vores mødres tårer væk fra deres kinder. Det har Polo ikke. Ja, Polo har ikke. Må jeg låne din mor lidt? Det gør du bare. Farvel, mor. Farvel, mor. Farvel, søn. Farvel, søn. Denne dag er noget, som vi begge to har set frem til, siden vi planlagde rejsen i starten af 1. G. Og da vi får at vide, at det blot er en stikprøve, da vi bliver trukket til side for at blive ravet på af kvinder, vi ikke kender, indser vi begge, at denne dag er en realitet nu. Ja. Så de er sådan helt vildt høje. Ja. Så bliver de lige grounded der. Ja, præcis. Åh, fuck. Åh, det er reality, det her. Ja. Sygt, man. Hold kæft, hvor er det typisk, klynker jeg. I det Polo og jeg stiller os ved siden af hinanden og kigger op på infoskærmen, hvor der med fine, provokerende bogstaver står, at vores fly til Rom er 2,5 timer forsinket. Provokerende bogstaver. Men Polo er ligeglad. Han lægger blot en solbrun hånd på min skulder og griner lavmælt. Lad være med at sige det, som om det er en dårlig ting. Det betyder bare, at vi har 2,5 timer ekstra til at give alle de smukke piger et fantastisk førstehåndsindtryk. Så kigger han selvsikkert rundt i lufthavnen og tager sin sorte rygsæk på ryggen, for derefter går målrettet mod en rødhårdt pige med høretelefoner i ørerne. Okay. Polo har altid været den af os to, der har været gladest for piger. Sådan har det jeg altid tror, Polo har kunne godt være med på Paradise Hotel. Ja, han, lyder, han lyder vild, ja. Ja. Polo har altid været den af os, der har været gladest for piger. Sådan har det altid været, og sådan vil det fortsætte med at være til den dag, vi dør. Da jeg lå beruset i din alt for lille sovepose på Roskilde Festival og prøvede at blive ædru på en halv time søvn, var en endnu mere beruset Polo i gang med at få en pige til at fortryde, at hun havde bedt ham glemme alt om kondom i teltet ved siden af os. Okay. Var en endnu mere beruset Polo i gang med at få en pige til at fortryde, at hun havde bedt ham glemme alt om kondom i teltet ved siden af os? Altså han ligger i teltet ved siden af os. Er det fordi... Og han er i gang med at få hende til at fortryde, at hun havde bedt ham glemme alt om kondom. Så det er hende, du siger,
vi skal ikke have noget kondom. Ja. Og så det, Polo, han sætter sig for. Det kommer hun til at fortryde. Ja, præcis. Ja. Fordi at Polo, han har svulkrankheit. Ja. Og det har han nu givet til den sagsløse pige. Præcis, ja. Svulkrankheit. Ja. Det er et meget voldsomt udtryk. Det kaldte, nazisterne det. Ja. Altså, hvad hedder det? AIDS. Nå, okay. Svulkrankheit. Jeg har homosyge. Det er så voldsomt. Ja. Jeg tror, at det er det, han sådan insinuerer, det er, at Polo giver hende et eller andet klamydia. Ja, præcis. Eller sådan noget. Ja, det er det. Er ved at få hende til at fortryde? Ja. Fordi det er det eneste, der kan sådan være regrettable. Ja, præcis. Det var fedt, at Polo han havde sagt, det er måske en god idé, hvis vi lige bruger kondom og sådan. Ja. Nej, det gør du ikke. Okay, det kommer du fucking til at få. Okay. Du vinder den her kamp, men du vinder ikke fucking slaget. Fuck. Okay. Det er en mærkelig sætning, ja. Ja, det er en mærkelig sætning. Det øjeblik, vi stiller os i kø for at købe en sandwich halvanden time senere, er klokken 7:15 om morgenen. Wow, min hjerne. Ja. Det øjeblik, vi stiller os i kø for halvanden time senere, er klokken 7:15 om morgenen. Ja. Nå, hvad skriver du ikke bare? Klokken 7:15 står vi og køber en sandwich. Jamen, altså, står de ude og, skal aflevere? Er de jo lufthavn klokken 2 om morgenen, eller hvad? Det må de jo være. Hvis der er gået halvanden time, og så nu klokken 5, eller... Ja, de skulle nok flyve sådan tidligt. De skulle flyve klokken 6. 7:15, okay, ja. Ja, helt sikkert. Og Polo så har... Så giver vi ud ved en 5-tid. Ja. Hvad fanden med underlig sætningskonstruktion? Ja. Og Polo har indtil videre fået 5 lusinger af 5 forskellige piger. Trætte er, hvad de er. Trætte er, hvad de er, siger jeg dig. Ja. Hvad? Ja, trætte er, hvad de er, siger jeg dig. Når de vågner helt op, vil de alle sidde og tude over, at de ikke gav mig en chance, konstaterer Polo bestemt. Da han rækker ned i sin rygsæk for at finde sin pung. Men så tager han sin hånd op igen og bider sig i underlæben, mens han kigger på mig. Min pung er blevet stjålet. Oh. De er ikke engang kommet ud af landet nu, Jan. Hej. Polo smiler rigtig meget, og han smiler ofte. Om han sidder på toilettet og snakker med mig på FaceTime, eller om han står i minusgrader uden en jakke. Uden jakke på ændrer ikke på noget som helst. Smilet forsvinder næsten aldrig. Da Polos mor tog sit eget liv, forsvandt smilet i flere uger i træk. Men da hans far begyndte at snakke med andre kvinder igen, begyndte smilet langsomt at finde sin vej tilbage på Polos læber igen. 3 minutter senere er jeg på randen til at få et panikanfald, mens Polo er helt roligt taget i betragtning af, at det er ham, der er blevet bestjålet. Han sidder blot og spiser en kyllingesandwich med et smil på læben. Som en fisk ud af skraldespanden. Imens han siger... Rødt på den bare. Kan du punkke? Han har sådan lidt... Nej, men så har du ikke nogen penge, eller hvad? Nej. Men det har du. Så... Ja. Det er jo slet ikke noget problem. Er du også sulten? Ej, min pung er væk. Ej, hvor træls. Ej, min pung er væk. Er du også sulten? Så... ja. Han sidder blot og spiser en kyllingesandwich med et smil på læben, mens han siger, at jeg skal tage den med ro. Og der er intet, der er galt. Men det er nøjagtigt, hvad der er. Shit, mand. Så jeg tager mig til hovedet. Polo for fanden. Alle vores penge lå deri. Polo trækker blot på skuldrene og lader mig tage en bid af hans kyllingesandwich. Som jeg har betalt. Ja. Stadig med et smil på læben. Vi finder ud af noget, min ven. Vi får fat i et arbejde i en kiosk, hvor vi får drikkepenge, fordi de unge piger kan modstå vores charme. I det mindste lagde vi de allervigtigste ting i din taske. Og det første, jeg kommer til at tænke på, da jeg tager en bid af kyllingesandwichen, er, ja, hvorfor mund? Så nu mistænker han Polo for at have smidt punkt væk? Ja. Eller gemme den i hvert fald. Ja, ja, præcis. Ja. Okay. Ja. Da klokken bliver 9:45 om morgenen, sidder Polo på sin plads i flyet og stiger diskret på pigen med lysrødt hår og fregner, der sidder på samme række som os. Jeg trak 19, da Polo så pigen sidde fint på sin plads og smile blidt ned i sin telefon. Så nu sidder en ældre mand og er få centimeter fra savlet på min højre skulder, mens Polo sidder på min venstre side og klæder pigen med det lysrøde hår af med øjnene. Okay, så hun sidder på den anden side af gangen, eller hvad? Ja, det tror jeg. Ja. Ja. Polo vender sig så Marco han sidder i midten, Polo sidder til venstre. Marco har en stor mand siden til højre. Ja, ja. Og så på den anden side af gangen, ja, der sidder der en lyserød. Eller en pige. Lyserød, ja. En lyserød pige. Lyserød håret pige. Ja. Lyserød håret. Lyserød håret. Polo vender sig mod mig med et kæmpe stort smil på læben. Han wonder if the carpet matches. Har du lyserødt hår over det hele? Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Okay. Nå. Ja, det var så nej tak. Nej tak. Jeg er nemlig ikke til piger med hår på. Ligegyldigt hvilken farve det er. Men lyserød behår, ikke? Ja. Sådan candy floss. Candy floss sandwich. No, thank you. No, thank you.
Hvor er vi deroppe? Hvor er vi henne? Polo vender sig mod mig med et kæmpe stort smil på læben. Der blot bliver større, da han opdager savlet, der truer med at lande på min skulder, for derfor at sige, vores rejse begynder her, min ven. Så smiler han endnu større til pigen. Han er sådan helt... Han har så ja. Han er, altså, han er intens polo. Ja, det er han. Altså, så han er fucking intens. Han er intens. Ja. Halvanden time senere har den ældre mand langt om længe vendt sit hoved mod vinduet. Polo har kysset med pigen med det lysrøde hår 2 gange. Det er fedt, når man sidder på hver sin side af en gang. Ja, ja, præcis. Sådan en her på halvanden time, der er de kysset 2 gange. Ja. Det er også sådan, så har man kysset en gang, og så er det gået sådan helt lang tid imellem. Ja. Hey, skal vi kysse lidt mere? Ja, ja. Kan vi godt. Fedt, mand. Og jeg prøver at få presset de rugbrødsmadder, der er blevet serveret ned. Forfatter, der er aldrig fløjet. Jeg har aldrig fået rugbrød. Nej, det har jeg heller ikke. 0 gange har jeg prøvet at få en rugbrødsmad. Ja. Ja, det er generelt ekstremt sjældent, at jeg får mad i et fly. Ja, altså, det er jo sådan, så det. Det er fordi, du flyver så billigt. Ja. Jamen, også bare kort tid. Ja, ja. Altså, sådan, jeg har ikke behov for at få... Men hvor fanden var det, jeg fik det hen? Jo, det var, da jeg skulle til Amsterdam. Okay. Af en eller anden årsag. Jeg kan ikke huske, hvad det var, der var galt. Men vi fik i hvert fald bare øl og sandwiches. Nå, lækkert. Ja. Og jeg var afsted sammen med en glutenallergiker. Så jeg fik alle sandwichene. Det var fedt. Og også alle ølene, fordi han måtte, ikke, godt i Janby. Han måtte heller ikke få øl. Så jeg fik både øl og sandwiches. City Jan. Ja. Ja. Mayor of Jan City. Ja. Det er bare airplane food. Ja, ja. Free airplane food. Det er så meget, ja, ja, du vil have. Ja. Ej, hvor dejligt. Lækkert. Nå, skor hendes veninde, når jeg hører Polo viske en smule for højlydt, før han bliver trukket ud på toilettet af pigen med et lysrød hår. Skor hendes veninde. Ja. Så får jeg øjenkontakt med hendes veninder. Nej, med hendes veninde. En unaturligt smuk pige med kastanjebrunt hår og lyseblå øjne. Du er jo unaturligt smuk. Du er unaturligt smuk. Det burde du ikke ligner en maskine. Er du 3D-printet? Ja, ja. Og jeg har fået 3D-printet nogle øjne. Er det din egen øjne? Er du 3D-printet? Ja, du er så, det er så et ultimativt kompliment til en pige, det er... Du er unaturligt smuk. Ja, du er unaturligt smuk. Ja, det ligner, du lavede en computer. Ja. Nå, det er ligesom om, at du burde engang være smuk, faktisk. Din proportion er helt mærkelig, men der er et eller andet, der ved dig, som er meget spændende, synes jeg. Ja, ja. Polo ville højst sandsynligt have vendt sig mod mig og sagt, at jeg var langt under hendes standard. Jeg ville have sagt, at hun med hendes udseende garanteret havde en kæreste, der havde været helt vildt nervøs for at sende sin kæreste til et andet land, så hun kan indse, at hun egentlig er for god til ham. Men det stopper mig alligevel ikke i at smile til hende og rykke op på Polos plads, for derefter at sige, hej. Okay. I en akavet symfoni af pigestøn, der kommer fra toilettet, får pigen og jeg også en snak om vores yndlingsbøger og akavet bedste venner. Hvad fanden? Jeg synes så bare, at hun skal tage sig sammen. Ja, han er en pussy. 20 minutter senere kommer Polo ud fra toilettet med et stort smil på læben, rodet hår og røde kinder. Hvad så? Spørger ham om, da han sætter sig på sin plads igen. Hvad så? Hvad skete der? Hvad lavede I? Vi lavede mange spændende ting. Jeg godt derfor. Så ikke et sug, der i sådan en toilet. 20 minutter senere kommer Polo ud. Hvad så? Spørger ham om, da han sætter sig på sin plads igen. Polo griner lavmælt og tager et stykke af den chokolade, jeg købte i lufthavnen. Jeg har aldrig oplevet noget lignende, siger han, mens han tygger på chokoladen. Hendes stønd var som det skønneste musik i mine ører. Jeg løfter et øjenbryn og får øjenkontakt med pigen med det kastanjebrune hår for 3. gang, siden Polo og pigen med det lysrøde hår kom ud fra toilettet af. Så himler jeg med øjnene til Polo og alle andres ører. I kunne have dæmpet jer en smule, Polo ryster på hovedet. Hvad er meningen med at have sex på et fly, hvis resten af flyet ikke kan høre, hvor meget man tilfredsstiller pigen? Og det kan jeg vel ikke give ham anden ret i. Ja. Hey, knipper du ikke for at blive hørt? Ja, ja. Hvad så, mand? Det er sgu da derfor, man gør det. Wow. Jeg gad helt vildt godt Mile High Club. Ja, ja, det gad jeg også godt. Ja, ikke? Jo. Har du været tæt på? Har du fået en hånder? Nej, det har jeg ikke. Men jeg havde en situation, hvor jeg kan huske, at jeg kunne have spurgt, og så tror jeg, at der havde været en okay chance for det. Okay. Eller så jeg kunne huske, at var det en, du kendte, eller var det en random? Ja, det var en, jeg mødte, mens jeg var ude at rejse. Oh. Altså i flyet? Ja. Fuck, mand. Ja, vi hyggede os sygt meget. Og så var jeg sådan... Jeg tror, at vi begge to ville synes, at det var fedt. Ja.
skal vi ikke lige gøre det? Ja, præcis. Ja. Skal vi gøre det? Ja. Det er sådan, fordi jeg tænker også, at hvis man så bliver bustet, og de kommer ud, så er de sådan, det er jo ikke fordi, du bliver anholdt, nej, når du kommer ned. De er bare sådan, det er sådan nu bliver vi nødt til at lande i Portugal. Ej, hallo. Ej, var det irriterende? Ja, vi er på nede til nærmest lufthavn. Desværre alle sammen. Ja. Der er to, der prøver på at knalde op. Hallo. Det skal det ved man godt. Det må man ikke. Det er forbudt. Og det er unaturligt. Ingen gør det. Jeg ved godt, at det sådan er. Altså, det går ikke ud over nogen, og det er like the coolest thing ever, men det er forbudt. Jeg tror altså aldrig, der kommer en polo point of view. Gør det ikke det? Nej. Men hvorfor står det? Hvorfor er det så i tale, at det, er det Marcus point of view? Nu tager jeg altså en. It's my turn. Ja, det synes jeg også. Ja, men jeg kan godt se. Okay. Oh, nej. Så nu skifter vi bare per kapitel, eller hvad? Yes. Kapitel 3. Vores no homo. Marcus point of view. No homo. Dengang Polo og jeg havde vores første homoøjeblik, var vi lige blevet færdige med 9. klasse. Vi lå ved siden af hinanden på græsplænen på skolen i sorte skjorter. Polo snakkede om vores matematikeksamen. Jeg kiggede op på den skyfri himmel med halvt lukkede øjne, mens jeg glemte at høre efter. Marco, viskede Polo på et tidspunkt, og jeg vendte mig imod ham. Hør du efter? Jeg rystede på hovedet, og så kom jeg til at holde ham i hånden i et par minutter, mens jeg studerede hans negle. What? Kom til? Whoops! Jamen, det er bare, fordi han tager bare hans hånd for at sidde og stige på hans negle, og så er han sådan, okay, nu sidder vi og holder i hånd. Ej, okay, det er mærkeligt. Vi rødmede begge to, da vi hørte pigerne fnise af os. For at konstatere, at der absolut ikke var noget homoseksuelt involveret i vores venskab, begyndte vi at snakke højlydt om Stine Hansen uden tøj på. Hvilket, når jeg Stine tænker, Hansen uden tøj på er en dejlig ting, som jeg har set mange gange. Det har vi begge to. Ja. Kan du også godt lide Stine Hansen uden tøj på? Ja, ja, jeg elsker Stine Hansen uden tøj på. Det er sådan min yndlingsting. Det er to af mine yndlingsting, det er Stine Hansen, og så er det Stine Hansen uden tøj på. Jeg kan bedst lide uden tøj på. Det er så kvældigt. Når jeg tænker, hvilket, når jeg tænker over det nu, var en dum idé, taget i betragtning af, at hun stod et par meter fra os, og lige havde fnist af vores lidt for homoseksuelle opførsel. Det er fucking grineren. De holder i hånd, så hører de to piger, der griner, og så ser de, det Stine Hansen, og så er de sådan, kan du også godt lide Stine Hansen uden tøj på? Ja, jeg elsker Stine Hansen uden tøj på. Og så tænker de bagefter, det er faktisk ret akavet, når nu det er Stine Hansen, der står lige derovre. Jeg kan godt lide Stine Hansen uden tøj på. Jeg slap af. Marco, Polo lugter af cigaretter og lidt for meget deodorant. Marco vågner op, jeg er sulten, mens jeg kigger søvnigt ind i et par velkendte chokoladebrune øjne og fjerter noget søvn fra min øjenkrog, smiler Polo til mig. Hvad er klokken? Spørger jeg ham. Hæst. Han kigger hurtigt på samfundsur. Hvad er klokken? Kvart over 5 om morgenen. Kvart over 5 om morgenen. Så nu er de fløjet i et døgn. Om morgenen? Ja, skulle de kun til Italien? Jamen, jeg kan slet ikke finde ud af, hvor vi er henne endnu. Nej. På det tidspunkt normale unge mennesker, glemte alle normale mennesker, plejer at trykke på snusknappen på sin mobil, for derefter vende sig om, for at sove et par minutter længere, har Polo allerede været vågen halvanden time. Man kan sige meget om Polo, men han er ualmindelig god til at stå tidligt op og gå sent i seng. Polo har ikke blot brug for mindre søvn end andre unge mennesker har, for at kunne have en fungerende hverdag. Han har også brug for at blive aktiveret alle de timer, han er vågen. Det kommer til at aktivere. Ja, præcis. Det kommer til at betale sig senere. Ja. Der er ikke nogen steder, der åbner så tidligt om morgenen, Polo, mumler jeg og river en t-shirt op af min kuffert. Der tager du grueligt fejl, mit ven, siger Polo så højt, at jeg bliver nødt til at lukke øjnene og tage mig til hovedet. Jeg er lige ved at gå en tur. Der er et supermarked lige rundt om hjørnet, der har døgnåbent og en vild dejlig pige bag kassen. Han er ret i, at den unge, mørkhårede italienerpige, der står bag kassen, ser umådeligt godt ud. Med smukke, varme og mørkebrune øjne, en krop, der kurver alle de rigtige steder, og et stort, sødt smil. Skulle det ikke undre mig, at hendes udseende tiltrækker et tocifret antal af handkøn til det der supermarked hver dag? Italienerpige. Ja. Min italienerpige. Ja, jeg tænker, det er sådan Stefan de Potelivo. Ja, det tror jeg også. Polo smiler stort til den unge, smilende pige, da han lægger en pose med croissanter. Hende var jeg faktisk ved at køre ned her den anden dag. Var du det? Ja, ja. Stefania, det må du altså ikke. Nej, præcis. Jeg havde også virkelig dårlig samvittighed over det. Ja. Du spurgte ikke lige, om hun jeg kunne køre ud lidt for hurtigt. Ja. Og så ser jeg, at der er en, og så skynder jeg mig at vink til hende. Og så vinker hun tilbage sådan irriteret, fordi jeg har været ved at køre ned. Oh. Og så kører hun. Og okay. Så er sådan, nå. Men der skete ikke noget. Ej, det var godt. Ja. Men hun var på, og så var jeg at tjekke hendes Instagram-story for at se, om hun lavede sådan noget, der er lige en idiot. nej. Jeg skulle kunne tagge mig selv. Bare Stefania, gud stadig, var hun sådan, ikke kan lide mig. Ikke kan lide mig. Det ville være forfærdeligt for mig. Ja, præcis. Hey, prøv lige at tag. Hey, prøv lige at tag, mand. Prøv lige her. Jeg kan forfølge jer på det her. Ja, præcis. Stefania, tag mig lige. Hallo.
Det kunne være, vi skulle have spørge Stefania. Det kunne være, vi skulle skrive til Stefania og spørge, om hun vil være med. Nu har du også lige sagt, at hun er smuk. Ja, det har jeg. Ja. Det var mig, der var ved at køre ned. Vil du være med i min podcast? Nej, tak. Ja. Ja. Polo smiler stort til den unge smilende pige. Der ligger en pose med croissanter, en chokoladebar og en pose med kaffebønner på disken. Mm, italienske croissanter. Ja, I love it. Elsker bare italienske croissanter. Det er de bare deres, det er sådan en rigtig italiener morgenmad. Ja, præcis. Croissanter. Så spørger han på engelsk om 2 pakker cigaretter. Derefter spørger han, om de har nogle ledige stillinger. Jeg vender mig måbende mod ham med løftet øjenbryn. Hvad fanden er du gang i? Pola betragter smilende pigen, der vender sig mod en ældre dame, for derefter begynder at snakke italiensk til hende. Ute bello, du, badi, du, bu. Abete bare, det bu, det bu. Abete bare, det bu. Så vender han sig imod mig og lægger en hånd på min skulder. Jeg skaffer os et job, så vi kan overleve hernede, min ven. Vi har ikke nogen penge, husker du nok. Folk, der siger, min ven, ja, stoler jeg ikke på. Nej, præcis. Så, nej, der er sådan noget, ja, bare rolig, min ven. Ja, ja, ja. Så sådan, nej, du skal, don't assume. Nej, præcis. Don't assume our friendship status. Ja. 5 minutter senere kommer den mørkhårede pige tilbage med et stykke papir og et smil på læben. Så fortæller hun os, at vi kan få 16... at vi kan få 16 euro i timen for at arbejde her hver tirsdag, onsdag og torsdag fra klokken 7 om morgenen til 2:30 om eftermiddagen. I'll take care of the cash register, and you'll take care of cleaning the aisles, and putting items in the right places. Jeg tager det lige forfra. Ja. I'll take care of the cash register, and you'll take care of cleaning the aisles, and putting items in the right places. Altså, det var godt. Ja. Hendes måde at snakke engelsk på var så betårende. Oh my god, hvor hun sød. Bøde, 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 bøde. Du toucher your balls, ikke? Fandt du lige noget? Hendes måde at snakke engelsk på er så betårende, at Polo og jeg kan gøre andet end nikke blot ved tanken om at tilbringe 3 dage i ugen med skønheden foran os. Og så har Polo og jeg skaffet os et sommerjob i Italien. Vil du være, Marco? Polo har. Nej, Marco, Polo, nej, Marco han er med til det. Sommerjob. Marco Polo, de er uadskillelige, fordi Polo han kan en masse ting, og Marco han kan stå ved siden af og kigge på. Jeg kommer lige med et skud her. Altså hvis det er, den her historie ender ud af, at Marco og Polo de sådan begynder at kæres rundt, så tror jeg ret meget, at det er Marco, der bare bliver løjet til at være sammen med Polo. Ja, det er nok rigtigt nok. Åh, Polo, du er så stærk. Ja, det er jeg. Andet, alt det, der ville overraske mig. Au. Polo er der sådan, Marco, skal du ikke også, vil du ikke også have et eller andet, eller sådan, skal jeg gøre noget for dig? Han sagde, nej, der behøver du ikke. Nej. Jeg vil bare gerne have det her. Hvad er der for dig? Ja. Så 9:45 går Polo og jeg mod en natklub. Brug mig. Nej, bare brug mig. Bare brug mig som en sok. Ja. Brug mig som en sok, Polo. Jeg er klar igen. Så 9:45 går Polo og jeg mod natklub. Et par kilometer. Kilometer. Nej, du har også hoppet over en paragraf. Nej. Så 9:45. Ved du hvad, Marco? Har du læst den? Nej, undskyld, du har ret. Ved du hvad, Marco? Spørger Polo, da vi har sagt på gensyn til den mørkhårede pige. Jeg ryster på hovedet. Jeg synes, at vi skal tage i byen i aften for at fejre vores nye job, smiler Polo og tager en bid af hans chokoladebar. Den sidste til at kysse en pige skal give drikkevarer til vinderen resten af aften. Resten af natten. De har jo ikke nogen penge. Nej, det er jo kun det, Marco der har penge. Kan vi få et job her? Ja, det kan jeg godt. Fedt. Kan vi få sådan en forskud? bare for resten af måneden. Så 9:45 går Polo og jeg imod natklub et par kilometer fra hotellet med en cigaret mellem læberne iført matchende røde t-shirts. Polo pifter af en gruppe piger, der vender sig om og smiler et forførende smil, der alt for tydeligt viser, at de er vant til dette. Da vi står i køen ind til natklubben, konstaterer Polo, at han har tænkt sig at gå efter en pige med rødt hår, der står et par meter foran os. Den højlytte musik, der fylder lokalet, er ikke min smag. Men foran Polo og jeg venter et 60-cifret antal af kønne piger med alt for lidt tøj på. Så jeg maser mig smilende gennem menneskemængden og dumper ned mellem 2 tavse piger på en barstol. Og da de begge smiler til mig og retter på en smule på deres tøj, glemmer jeg alt om musikken. Polo begår en kæmpe fejltagelse ved at fokusere på én pige. Det burde han af alle vide. For da han kommer op til mig den 10. gang for at indtage hans 10. omgang af 5 shots, har jeg kysset med 15 piger. Forfatteren er god til med musik.
Ja, det er hele tiden sådan noget. Ja. Og han kommer hen. Hvis Polo bevæger sig med 15 km. For han kommer op til mig den 10. gang for at indtage hans 10. omgang af 5 shots, ja. Har jeg kysset med 15 piger. Mm. Men hvem har kysset først? Var det ikke det, der var sådan? Jo. Jo, det tror jeg. Okay. 10. omgang af 5 shots, det vil sige, at han har drukket 50 shots. Ja. Wow. Det er okay imponerende. Det er mange shots. Ja. Hvis det er Arne Bitter. Eller... Polo, ja præcis, det er nok ikke Arne Bitter. Det er gammelt dansk. Ja. Nå, det bliver nok nemmere at kysse med piger nu, efter jeg har drukket 50 shots. Det er min erfaring. 50 shots? Ja. Kan jeg vide, hvor mange shots man kan drikke? Altså, sådan, når, hvis det er almindelige shots, hvad er det? Det er sådan ligesom et glas vin, er det ikke det? Jo, er det, sådan... jo, det er... Ej, er det shot, er det en genstand? Er det ikke en genstand i en øl? Jo. Så det er ligesom at drikke en øl. Er det det? Ja. Også hvis det er sådan noget gajol eller sådan noget? Er det nej, det er det. Nej, fordi det er kun 17% eller sådan noget. Jamen, det er også det, jeg mener. Nå, ja, det er rigtigt, ja. Ja, fordi normalt så vil man sige, at et shot er sådan... Er en genstand ikke ligesom det, man putter i en drink? Som er sådan et shot vodka, for eksempel. Jo. Er det en genstand? Jo, men... Ja, det er en genstand, men ja. Sådan er det sådan noget gajol. Det er jo sådan, den er jo samme procent ja, som en vin. Så ja, det er ligesom præcis. Et lille, sådan en lille bitte vin. Ja, et lille bitte glas vin. Ja, mikroglas vin. Ja, præcis. Mm, lækkert. Men det ved jeg italiensk ikke, vin. 50, det er måske ikke så urealistisk alligevel. Nej. Ikke hvis det ikke er juleshots. Nej, det tror hvis jeg man ikke drikker andet, det kunne jeg godt. Nej. Men i forhold til, at de ikke har nogen penge, så synes jeg, det er en ondeligt sted at lægge sine penge. Kan du huske, at vi gjorde med vodka? Ja, 24 vodka shots. Ja, 24 vodka. Det ved jeg, 24 timer. Puha. Puha. Polo begår en kæmpe... Nå, undskyld, det har vi. Hold kæft, hvor er hun kedelig. Okay. Prøv lige vent. Har jeg kysset med 15 piger? Polo derimod har danset tæt med en. Klokken 1:15 sætter Polo sig langt om længe ned på den tomme barstol ved siden af mig. Hun vil ikke andet end at danse tæt, råber han, og beder snøvlende om endnu en omgang af shots. Ej, var hun irriterende, hun ikke vil knippe mig ja, nu. Ja, ja. Hold kæft, hvor er hun kedelig. Så kigger han smilende på mig. Skal vi to ikke kysse, Marco? Okay. Desperado. I hele mit liv har jeg kysset med én dreng én gang. Og jeg kan ikke engang huske hans navn. Jeg var 16 år og pissefuld, og han var 18 år og homoseksuel. Fed sætning. Fucking. Jeg var 16 år og pissefuld, og han var 18 år og homoseksuel. Ja, præcis. Han havde fået mig overbevist om, at det ville føles rart. Men da han stod med tungen i min hals, var jeg lige ved at græde. Okay. Jo, ja. Det var meget ligesom, da du og jeg kyssede. En af de mange gange. Ja, ja præcis. Ja. Nej, det bliver fedt, Jan. Kom nu. Ja, det føles rart. Kom så. Kom nu, det er mere rart. Ja. Jeg ryster grinende på hovedet. I to skal vist hjem af nu, Polo. Det er fedt. Skal vi to ikke kysse? Jeg tror, nej, vi skal til hjem af, Polo. Jeg har ikke noget pull i dag. Ja. Marco, skal vi ikke bare kysse dig? Ja, du er nærmest ligesom en pige. Vi skal vist til hjemme af nu, Polo. Okay, jeg tror, vi går hjem i sagen. Polo er næsten ved at falde ned af barstolen, da han læner sig fremad og lægger en hånd på min skulder. Nej, klokken er kun 1:15. Vores læber er få centimeter fra hinanden, da han griner. Kom nu, jeg har brug for at kysse med en eller anden. Jeg når hverken at svare eller ryste på hovedet, før Polo har placeret mine hænder på hans skulder og trukker mig ind til ham i et vådt, dovent kys. Jeg har lyst til at komme væk fra situationen. Men mine hænder føles som sten, da jeg prøver at fjerne dem fra Polos skulder. Og det øjeblik, jeg lukker mine øjne og mærker Polos tunge strejfe min underlæbe, føles det på en måde rart. Vi kysser i 5 minutter, før Polo griner og begynder at gå mod udgangen. No homo, siger vi smilende i kor, da vi nåede udenfor. Men i det øjeblik, jeg står med røde kinder og en blivende følelse af min bedste vens læber mod mine, undrer mig over, om det, jeg lige har sagt, rent faktisk er 100% sandt. Mm. Så er der fandme gang ind, Jan. Ja, det er det. Nu kører vi. Jeg elsker det der med, at de bare sådan sidder og slasker i 5 minutter. Det er sådan lang tid. Det er ret lang tid. Og så er de bare sådan totalt, hey, no homo! No homo! Det er fint nok. Ej, og jeg er bare mosen op. Men no homo! Yes. Ja. Vil du læse en mere? Nej, nej. Du kører bare. Jeg kører bare. Okay. Kapitel 4. Hendes død. Marcos point of view. De kommer til at slå ind i hel. Ja. Åh, oh, nej. Det er Stefanie Potolimo. Åh, oh, nej. Vi kom til at bage hende. Holy shit. Den ubehagelige lyd af vinende dæk og skingre pigeskrive overdøver uden besvær musikken i min høretelefoner. Først går alting en smule for hurtigt for den unge pige, for den sorte bil, for alle. Da en pøl af blod dannes under den unge piges hoved, er det dog som om tiden står stille i Rom et øjeblik. Min morfar mistede livet i et biluheld, da han var 22 år gammel. Det var kort tid efter min mor kom til verden,
Han var blot en ung, livsglad mand, der skød genveje over den store, travle vej for at komme hurtigere hjem til sin hjemmegående hustru og nyfødte datter efter en lang arbejdsdag. Det var fordi, jeg havde sådan en pop-up, for der var sådan en Facebook-logo henover, så jeg kunne ikke se, hvad der stod. Efter en lang vej! Efter en lang vej! Med dette sørgede en arbejderbus fyldt med unge, trætte mænd for aldrig skete. Han døde 3 minutter før ambulancen ankom til ulykken. Jeg er den første, der når hen til den nu bevidstløse unge pige. Og efter et kort sekund opdager jeg, at det er Polos pige fra flyet. Hej. Mens jeg lavmældt mumler alle de bandeord, jeg kan finde på, kigger jeg op på pigen med det kastanjebrune hår. Skynd dig at få fat i en ambulance. Jeg får en klump i halsen, da jeg kigger på pigen med det lyserøde hår for anden gang. For jeg begår den fejltagelse at komme til at forestille mig, at det er Polo, der ligger der på jorden. Det bliver da uberørt. Ja. Indtil... Ja. Det går for, om det kunne have været en anden. Det kunne være en, jeg elsker. Ja. Så er det ja, faktisk ret sindssygt. Jeg er ligeglad med hende her. Ja, præcis. Der går 1,5 minut, før pigen med det kastanjebrune hår kommer lundende hen til mig, og grødkvalt fortæller, at der er en ambulance på vej. Solen har givet hende røde kinder og en rød næse, siden vi mødte hinanden for 3 dage siden. Men det klæder hende. Hvad er der? Fuck, det er ristet. Øj, det er sindssygt. Hvad er det, du tænker over, der er så ristet? Det er bare det der med, at det klæder hende. Nå. Altså, det er hissigt det der med at være et øjeblik, at der er hendes veninde lige blevet kørt ihjel. Ja. Og så står hun, kommer hen og mega ked af det, og ødelagt over, at hun er død. Ja, og så står man sådan og siger, det er egentlig meget pænt med rødt. En lidt rød næse. Ja. Du er grim, når du græder. Ja, præcis. Stop det, omgående. Men det er pænt, det der røde noget, du har fået på din næse og kinder. Ja, ja, præcis. Det er fedt med lidt farve. Det er ja. Nice. Vi skal holde op med at græde. Lige stop med at græde. Lidt lort. Ja, præcis. Du ser grim ud. Ja. Du er grim nu. Det var det der med, det er sådan unaturligt smuk. Ja, ja, ja. Nu er du bare grim. Nu er du bare grim. Ad. Hold op med at græde. Hvor er ham, din brunhårede bedste ven egentlig? Jeg forestillede mig, I var sammen konstant. Pigen med det kastanjebrune hår har stoknet mascara på kinderne. Okay, sådan noget tænker hun også lige over. Ja. Hun er en hissig person. Hey, hvor er din ven hen? Ja, præcis. Jeg forestillede mig, at I altid var sammen. Stod bare med sådan et dødt menneske i ja. Hænderne. Hendes øjne er røde, da vi sidder på et lille italiensk hospital omringet af læger, der er dårlige til at tale engelsk. Der lugter en underlig blanding af medicin og rengøringsmiddel. Pigen med det lysrøde hår blev erklæret død for lidt over en halv time siden. Og pigen med det kastanjebrune hår og jeg er de eneste personer på det ubekvemme, kolde metalstole. Og da hun nævner Polo, indser jeg pludselig, at jeg absolut ikke ved, hvor i Italien han befinder sig lige nu. Det ved jeg egentlig ikke, erkender jeg. Så omfavner hun mig og skælver kort, før hun bryder sammen igen. Jeg savner Polo underligt meget. For meget. Oh. Altså, er Polo bare skrevet? Ja, eller men jeg kan ikke lige finde ud af det, okay. Hvor det måske er hernede. Okay. Men det kan være, det bliver forklaret. Forhåbentlig. Ja. Mens pigen med det kastanjebrune hår går ind til sin veninde for at ringe til sin familie og informere dem om, hvad der er sket, ringer jeg til Polo. Han tager den efter 2,5 sekunder. Hvad så, min ven? Jeg Polo tror, er altså også lidt intens. Ja. Hvad så, min ven? Det er fedt, han. Hvad så? Jeg finder, at jeg tager den helt hurtigt. Ja. Hvad så, min ven? Jeg troede, det ville gå lidt længere tid, før du undrede dig over, at jeg ikke var hos dig. Jeg smiler blidt, da jeg hører hans søvnige stemme. Det tager mig godt og vel 4 minutter for at fortælle hele historien ned til mindste detalje. Rolo tager en dyb indånding, så griner han lavmældt. Vil du gerne have, at jeg kommer? Jeg nikker, selvom jeg ved, at han ikke kan se, at jeg gør det. Det vil jeg meget gerne have, at du gør. Polo siger i telefonen, ja. Så har jeg lige gjort ja, okay. Okay, jeg er kommet nu. Nå, jeg skal godt. Okay. Nå, okay. Nå, det var det, du mener. Nå, så skal jeg lige bukke på. Jamen, så skal jeg lige give mig lige 10 minutter. En halv time senere, ankommer Polo med en buket blomster i sin højre hånd. Han smiler først smør til mig det øjeblik, han får øje på min solbrændte arm omkring pigens skælvende skuldre. Kæft, det er fandme dumt fundet på, at han har blomster med. Ja. Det synes jeg er fucking latterligt, ja. Så det er helt vanvittigt. Ja, det er ret mærkeligt. Ja. Så sætter han sig ned ved siden af hende. Hvad kan jeg redde hende her pige, der lige har fået kørt sin veninde ihjel? Ja. Jeg ved det. Måske. Blomster. Tror I, hun er til tulipaner? hvad giver man til en, hvis veninden lige er død? Jeg ved, kørt ihjel for en time siden. Kan vi styre udenom lyserøde blomster? Ja. Det tror jeg. Så sætter han sig ned ved siden af hende og lægger sin hånd på hendes skulder og fortæller hende, at hvad der er sket er forfærdeligt. Derefter kigger han op på mig og signalerer, at vi bliver nødt til at skride, før det her bliver alt for alvorligt. Polo, han er eddermame. Er der all business? Hvad siger han?
Jeg tror ikke, vi kommer til at knalde i det. Det her, det lægger lidt en dæmper på det hele. Jeg synes, vi skal gå med. Ja, vi skulle citere lidt. Ja. Lave damer, kysse hinanden, du ved. Hæng ud på italienske bar. Jeg skal sidde på et bar. Det er ikke meget fisse i det her. Er det, fordi vi prøver at score alene? Er blomsterne ikke til hende? Nej. Nej. Jeg tænkte, at vi kunne bruge de her blomster til at måske få noget fisse. Det er spild. Ind og besøg nogle af dem med kraft. Du, der virkelig har noget på spil. Sådan noget rigtig... det kunne være godt. Hvad er der en lækker patient eller sådan noget? Okay. Ja. Påvirker det dig på ingen måde, at du har haft sex med en pige, der lige er død? Det er en svær sætning. Ja. Det er meget, hvad er det, man spørger om? Ja. Polo er sådan helt... Fuck, hvor fanden ved han det fra? Polo knipper lige. Ja. Sex med en pige, der lige er død. Hvor fanden har han set det henne? Polo og jeg er absolut forfærdelige mennesker. Rigtige drenge efterlader ikke en smuk pige, der lige har mistet sin veninde i et biluheld. Og alligevel sidder Polo og jeg på en lille café, mens pigen med det kastanjebrune hår græder på et lille islandsk hospital med læger, der ikke kan tale engelsk, og en død bedste veninde. Okay, nu kan jeg ikke lide nogen af dem. Nej. Polo ryster. Alt for dem. Polo ryster på hovedet og tager en bid af en kyllingesandwich. Han elsker kyllingesandwich. Ja, ikke rigtigt. Jeg mener, det er selvfølgelig en smule underligt, men han afslutter sit sætning ved at trække på skuldrene. Vi kigger på hinanden et par sekunder, og pludselig flyver mine tanker ukontrollerbart tilbage til i går aftes. En rigtig dreng tænker ikke tilbage på den aften, hvor han kyssede med sin bedste ven, og kom til at synes om det ved et uheld. En rigtig dreng går i seng med en køn pige et par timer senere for at konstatere, at han er 100% heteroseksuel. Og alligevel sidder jeg på en lille café i Rom og tænker på Polos læber mod mine. Muy intenso. Jeg bider mig blidt i underlæben, da Polo spørger, hvad jeg tænker på. Jeg fortæller ham absolut ikke sandheden. Jeg fortæller ham, at jeg tænker på pigen med det kastanjebrune hår. Så kigger jeg på hans Star Wars t-shirt og bider de upassende og uvelkomne sommerfugle i min mave om at tage et fly hele vejen hjem til Danmark. Okay. Ingen middag, sådan. Ikke noget mad. Ikke noget. Bare helt almindeligt straight up fly. Fly. Selv betale for maden på turen. Pisse af med jer. Polo og jeg havde snakken, da vi var 16 år gamle. Snakken om, at vi for evigt ville forblive bedste venner, selv hvis en af os sprang ud som homoseksuel. Så ligesom om, at det er sådan en rigtig snak. Ja, præcis, ja. Vi havde snakken. Hey, Jannik, hvis du engang blev homo, ikke? Ja. Så vil jeg stadig være venner med dig. Er det allerede nu, vi skal have snak? Snakken, det er bare fordi, nu har vi snakken. Jeg er bare sådan ved at tage snakken med alle mine venner. Snakker om ikke at gøre det akavet eller ændre adfærd, blot fordi en af os måske ville finde hankønnet mere tiltrækkende end hunkønnet. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder på en lille café i Rom og tænker på den timelange samtale, vi havde den vinterdag. Det er fordi, du er fucking homo, mand. Det er fordi, du er homo. Hvorfor har jeg de her følelser? Hvorfor har jeg det Hvor sådan? Hvor kommer det fra? Hvorfor tænker jeg på de her ting? Hvad er det for noget? Jeg ikke er. Det kan ikke lade sig gøre. Men det sker jo. Hvordan ændrer jeg det? Det kan ikke være det, men det skal det. Det er det, jeg vil, men det er ikke det, jeg vil. Det er ikke det. Hvorfor har jeg det på den her måde? Det er da irriterende. Jeg er jo en dreng. Vi havde den vinterdag for 2 år siden, men jeg ved, at der dukker en underlig irriterende følelse op i min mave, hver gang jeg tænker på Polo. Vi ser 2 mænd kysse hinanden blidt, mens vi går tilbage til hotellet. Polo griner og kigger på mig. Han rynker på næsen med et smil på læben, da jeg griner lavmælt. Jeg er altså virkelig ked af, at jeg opførte mig, som jeg gjorde i går, siger han. Men vi var jo begge pissehammerne fulde og ensomme og havde brug for en at kysse med. Ikke os? Ikke os? Ikke os? Altså, du har godt nok kysset 15 piger. Ja, vi havde begge to brug for det. Men vi havde begge to virkelig brug for det. Så, That's our story. Ja. Stick to it. Er det en aftale? Det er fucking en aftale. Jeg nikker. Nå, men jeg har kysset med ham, fordi jeg havde brug for det. Ja. Hvis der er nogen, der spørger. What's the story? Altså, hvad der var i det her? Jeg havde brug for det, og sådan var det bare. For jeg har ikke følelser for Polo. Det må jeg ikke have. Det har jeg ikke i dag, og det havde jeg ikke i går. Jeg havde blot ikke lyst til at være alene og ædru. Selvom jeg egentlig ikke var oprigtigt alene, eller ædru. Polo er min bedste ven. Det ændrer et beruset kys og nogle forvirrende sommerfulde maven ikke på. Jeg er blot træt og udmattet. Jeg har brug for søvn. Og jeg tror også, at jeg har brug for Polo. Hallo. Hallo. Kapitel 5. Min drøm. Oh yeah! Solens varme stråler skinner på hans bare, brede, solbrune ryg, og nogle drupper sved glimter i sollyset. Hans nødebrune, fugtige hår klistrer sig til hans pande. Han ser pisse irriterende ud.
Han ser pisseirriterende ud, som han ligger der på et mørkeblåt håndklæde med lukkede øjne. Som sådan en spæste bræk. Han ser pissehammerende irriteret ud. Jeg står der. Han ser pissehammerende irriteret ud, som han ligger der og får mig til at føle ting, jeg egentlig ikke burde føle i forbindelse med min bedste ven. Marco. Det giver et sæt i mig, da Polo pludselig åbner øjnene. Han har rand under øjnene. Jeg bider mig svagt i underlæben, mens han smilende sætter sig op og studerer en gruppe bikinibeklædte unge piger ude i vandet. Kan du se de piger der? Spørger han så, og peger på gruppen. Jeg nikker. Polo rejser sig op. Det gør hans lille Polo også. Lille Polo. Jeg tror, de har brug for lidt selskab fra to unge drenge, som os to. 3 minutter senere står Polo med en dråbe vodka på hagen og hånden på en fremmed piges røv. FMM. Impressive. På 3 minutter. Ja. Ja, nogle det, gange imponerer det. Det er bare det, man skal gøre. Ja, ja, præcis. Altså, bare løb hen med en flaske vodka, og så bare være sådan, hallo. Ja. Hey, vodka på min hage, hånd på din røv. Ja, ja. Hvad siger du? Nå, det, du siger nej. Jamen, det er en statistik, ting. Ja, ja. Jo flere jeg spørger til sidst, så må der være nogen, der bare gør det. Ja, præcis. Det vil de være meget interesserede i at høre hjemme på instituttet. Ja, ja. Interessant. Ser du, det der min kollega Marco? Han kigger på. Ja. Han fjernstuderer. 3 minutter senere står Polo... Undskyld. Nogle gange imponerer det mig, hvor hurtigt den dreng kan få charmeret sig ind på en pige. Nogle gange frustrerer det mig også lidt, at han kan finde ud af at gøre det så hurtigt. Jeg ved ikke rigtigt, hvad der går af mig, da jeg griber en smule for hårdt fat i den blonde pige, der står tættest på mig og tvinger vores læber sammen. Men jeg tror, jeg er misundelig. Ikke på Polo. Ikke på Polo. Det er svært at sige. Men på pigen. Ikke på Polo, men på pigen. Nogle der spiller vin ud over dig. Ja. Ah, ikke på Polo. Men på pigen. Ikke på Polo. Der står og kysser ham på kinden, og får ham til at smile stort. Polo er 10 gange bedre til at kysse end pigen med det blonde hår. Jeg har lyst til at kvæle mig selv, når jeg tænker på Polo. Fuck, det er fedt at kvæle sig selv. Ja. Jeg har lyst til at kvæle mig selv. Når jeg tænker på Polo, mens jeg kysser med en anden pige. Jeg har lyst til at kvæle mig selv, når jeg ikke kan få Polo og følelsen af hans læbe ud af mit hoved. Jeg har lyst til at kvæle mig selv, fordi jeg har fornemmelsen, at jeg er ved at udvikle følelser fra min egen bedste ven. Nå. Jeg får et chok. Han har lyst til at kvæle sig selv i Polos fucking pik. Ja, ja, præcis. Det er det, han gerne vil. Jeg får et chok, da en varm, stor og knyttet næve får kontakt med min bare, ikke spændte mave. Ejeren af næven er ca. 20 cm højere end mig, og han har en tatovering af et smeltende hjerte på hans triceps. Blodåren på hans hals dunker i takt med mit hjerteslag. Han råber noget på spansk, før det sker. Du til min kato. Du kan bare get the bag. Og noget på spansk? Ja. Og jeg, nå, undskyld. Det var italiensk, det jeg råbte. Det må du undskylde. Ja. Hvem du så end er, der er gobbit. Dig derude, der er gobbit. Der studerer linguistik. Ja. Det første slag rammer mig på kindbenet. Jeg tør ikke slå igen. Jeg kan ikke trække vejret ordentligt, og jeg kan ingenting høre. Inden det andet end Polos højlytte hulk og min egen vejrtrækning. Det næste slag rammer mig midt på næseryggen. Det gør så ondt, at jeg begynder at græde, selvom rigtig drenge ikke græder. Det er nemlig rigtigt. Jeg har meget sådan forkvaklet forhold til... Boys don't cry. Ja, han har meget... Ja. I et kort øjeblik genafspilles alles handlinger i mit hoved. Polo, der vrider sig ud af pigens eller stærke greb, den dråbe blod fra min næse, der rammer saltvandet og opløses. Fyren, der smilende løfter sin knyttede næve og derefter slår uden at stoppe igen. Det føles, som om flere timer er gået, før slagene langt om længe stopper. Først kan jeg ikke mærke andet end stemmen, end smerten, der dunker overalt i hele min krop. Men pludselig kan jeg absolut ingenting mærke. Det føles som at være fuldstændig lammet. Jeg føler mig underligt vægtløs. Som om jeg lige så godt blot kunne svæve væk fra stranden og aldrig nogensinde komme tilbage igen. Jeg når til en skikkelse, der midt i mit tågede syn læner sig over mig og tager mig op i brudestilling. Hedder det det? Brudestilling? Ja, jeg tænker, at det er op i armene. Ja, ligesom ind over dørtrin. Ja, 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 det tror jeg. Jeg tror, det er det, han tænker, ja. Ja. Jeg når at tænke, at jeg håber på, at det er Polo, før jeg lukker øjnene med et smil på læben og lader min bevidsthed forsvinde. Åh, jeg skal voldtages nu. Ja. Jeg håber, det er Polo. Det er fedt, at der er sådan, ah, fuck. Jeg kan lige være Polo, de knaldede mig også. Ja. Ja. Jeg gad godt at være Polos kone. Ja. Da jeg åbner øjnene igen, er jeg vist nok ikke ved bevidsthed, selvom jeg håber... At det ikke er det, der er tilfældet, tror jeg, at jeg strømmer. For Polo ser ud imod stålet, da han kommer gående imod mig iført kopperbukser og en hvid skjorte. Marco. Marco, råber han med et smil på læben, da han ser, at jeg har fået øje på ham. Marco. Han dufter af en blanding af lavendel og den parfume, han har, som jeg elsker. Så hans naturduft er lavendel? Ja, præcis. Ja. Det er ikke parfumebordet. Nej, det er ikke parfume, der på.
Han dufter af lavendel, og så har han noget parfume. Og så har han også parfume på, så ja, er mega lækkert. Ja. Jeg har det fantastisk. Aldrig har jeg haft det så fantastisk. Polo står lidt under en halv meter fra mig, da han roligt lægger sin iskolde hånd på min rødmende kind og visker, Marco, Polo, visker jeg tilbage. Jeg savner dig. Han tager min hånd med sin frie hånd. Det behøver du ikke, siger han så med en smil på læben. Jeg er lige her, og det er han. Han er lige her foran mig, men det er han jo ikke. Polo er et eller andet andet sted i Rom lige nu. Polo er ikke her sammen med mig midt på en mark på en varm sommerdag. Hvor er jeg egentlig henne? Nu stikker det af. Ja, ja. Hvor er jeg? Hans lyserøde kinder er endnu koldere end hans hænder, da han kysser min kind blidt. Jeg har det fucking fantastisk. Men hvor er jeg egentlig henne? Og det her, man havner, inden man dør. Marco, dine kinder bløder. Polo lader sin kolde pegefinger følge blodsporene på mine kinder. Jeg føler mig svævende, da Polo langt om længe kysser mig. Men så forsvinder han. Sammen med Polo forsvinder lyset, og så kommer jeg til at begynde at græde. Og så står jeg der på en mark, på en mørk, kold mark, og kigger på himlen med tårer trillende ned ad kinderne. Jeg vågner på et hospital. Den ubehagelige lugt af en blanding af medicin og rengøringsmiddel giver mig kvalme, da billeder af pige med lyserøde hår, der ligger på vejen, dukker op i mit hoved. Jeg kan høre lyden af Polo, der prøver at holde et hult tilbage, men jeg annoncerer endnu ikke, at jeg har vågnet. I stedet bruger jeg et minut eller to på at studere måden, tåren triller langsomt og tålmodigt ned af hans solbrune venstre kind. Det giver et sæt i Polo, da jeg sætter mig op og spørger ham, hvorfor han græder. Marco, hvisker han grødkvalt med et blidt, næsten ikke eksisterende smil på livet. Du har været i koma i 40 år. Marco, kom hurtigt. Svenskerne er ved grænsen. Vi skal bekæmpe dem. Hvad? Har du ikke? Nå ja. Ja, du har været i koma. Der er sket meget. Der er sket rigtig meget. Ja. Svenskerne har overtaget hele Nordeuropa. Tag den her. Hvad er det? Det er en pistol. Du får brug for den. Der er sket meget siden de sidste 40 år. Undskyld. Han dufter af den parfume, han har, som jeg elsker. Han rejser sig langsomt op og omfavner mig, og så smiler jeg. Jeg troede, du var, mumler han mod min skulder. Jeg mener, efter pigen fra flyet, så var jeg bange for, at du var. Jeg har ikke lyst til at sige det ord, Marco. Ikke i forbindelse med dit navn. Det har jeg altså ikke lyst til. Jeg kommer til at smile, da han sætter sig ned igen. For det er sjældent, man får lov til at se denne side af Polo. Mm. Det behøves du ikke, siger jeg så. Og kommer til at tage fat i hans iskolde hånd. Jeg er lige her. Og denne gang er det sandt. Ja, jeg har et spørgsmål. Ja. Hvad foregår der? Hvorfor er det ham, der han kommer og banker ham? Det er fordi, at de har taget på. Det er fordi, han kysser en pige. Okay, og så er det antageligvis hendes kæreste, ja, ja, der helt bare sikkert. Kommer. Okay, ja, ja, så det er bare det, der sker. Ja. Men Polo, han har ikke fået høvl. Han har ikke fået høvl, nej. Nej, okay. Han har aldrig gjort noget. Nej. Han var sådan, skal vi ikke lige gå herover? Ja, præcis. Skal du ikke hjælpe ham? Fint. De er mere intense, hvis vi mødes senere. Skal vi knippe? Altså, eller hvad? Skal vi knippe eller hvad? Ej, mand. Vi var så tæt på at knippe, og så Marco, han får bare bank. Ej, hvor er det irriterende. Hvor er det irriterende, mand? Jeg har knippet hernede endnu. Nej, ja, præcis. Jeg har knippet i flyet. Det er ikke nok. Det sker lige lidt, han kommer op og siger, skal vi ikke knip? Jeg trænger virkelig til det. Ja, så det trænger jeg trænger virkelig til det. Jeg er helt øm. Bare vent. Ja, ja, ja. Kapitel 6, Jan. Ja, min seksualitet. Marco, Polo lægger en svedig, tung hånd på min skulder, da jeg forsøger at komme ud med mine frustrationer ved at rive gaffetapen af papkassen i stedet for at bruge kniven. Polo smiler, da jeg kigger på ham med sved på panden. Den mørkerøde t-shirt med supermarkedets logo, der sidder tæt på hans muskuløse torso, giver mig røde kinder og en underlig følelse i maven. Vi har frokostpause. Polo og jeg har første arbejdsdag i supermarkedet i dag. Det er tirsdag, og jeg hader det. Det er tirsdag, jeg hader det. Det er tirsdag, og jeg hader det. Det er fedt. Det er nice. Det er virkelig fedt. Jeg hader, at den mørkhårede pige smilede til Polo. Kun Polo, før hun introducerede sig selv som... Stefania Portalivo. Stefania Portalivo. Valentina. Jeg hader, at Polo smilede tilbage. Jeg hader, at det gik hele 3 timer, før Valentina lagde mærke til mit forslåede ansigt. Okay. Det er hisset nok, han bare har sådan en blodøje. Og ja. Så, ja. Jeg har kun kigget på din pik. Uff. Hvor fanden er han? Jo, jeg hader, at Polo og jeg er blevet sat til at arbejde i 2 forskellige ender af supermarkedet. Ja. Blevet sat til at arbejde i 2 forskellige ender af Valentina.
Jeg hader, at Valentino og Polo har kigget på hinanden lige siden vi ankom. Jeg hader den her forbandede varme, og jeg hader den her krassende mørkerøde t-shirt. Og det er sådan firma-t-shirten. Ja. Det første Polo gør, da vi sætter os over for hinanden på gulvet i lagerrummet, er at smile stort til mig. De kakifarvede shorts sidder tæt omkring hans muskuløse lår. I et kort øjeblik tror jeg på, at jeg langt om længe har Polo for mig selv. Men så kigger han ned i jorden og smiler blidt. Er det i orden, at Valentina tager med hjem på hotelværelset efter arbejde? Jeg ved, at nej ikke er et muligt svar. Jeg ved, at Polo har tænkt sig at være irriteret på mig resten af dagen, hvis ikke ugen, hvis jeg siger, hvad jeg har lyst til at sige. Jeg vil have dig for mig selv. Jeg vil have dig for mig selv. Sutte på din kæmpe pæk. La, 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 la. Jeg ved, at jeg højst sandsynligt kommer til at hade mig selv for at sige ja. Jeg tvinger et smørt smil frem på mine læber. Har du tænkt dig, at... Jeg er tæt på at give mig selv en lussing, da jeg tager mig selv i at få en pludselig lyst til at kysse Polo, da han med rødmende kinder nikker. Hvad skal jeg så lave, imens I... spørger jeg med rystende stemme. Polo trækker på skuldrene og kigger ned i jorden. Det ved jeg sgu da ikke. Tag et bad. Der er varmt i lagrummet, og har lugt af frugt og skønhedsprodukter. Jeg fnyser og tager en lidt for stor bid af min sandwich. Tror du selv på, at du kan klare det så hurtigt? Spørger jeg skeptisk, mens jeg tykker på et stykke slatten salat. Det får Polo til at kigge op på mig, lægge hånden på min knæ og smiler. Det slår gnister under hans berøring, da han siger, det er selveste Paolo Christensen, du snakker med, min ven. Jeg ved, at jeg kan klare det så hurtigt. Tro er noget, man gør i kirken om søndagen. Wow. Grineren. Hot, hot. Ja, der fucking grineren. Ja, det er Polo, Paolo, jokes, og sex. Det er det, han vil. Tro er noget, man gør i kirken om søndagen. Ja, knip er noget, man gør på hotelværelset sammen med mig. Paolo Christensen. Paolo Christensen. Ja. Han kigger tavs på mig et øjeblik, før han bider sig i overlæben på en ekstremt ikke attraktiv måde. Bider sig i overlæben? På en ekstremt... Det er også meget svært at gøre attraktiv. Wow. Og så står hun bare der og bider sig i læben. Underlæben. Det er perfekt. Det er mega fremt. Overlæben. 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 Står hun der som et det der frækt skelet. Det er overlæben. Det kan man ikke. Ej, det er skide svært at blive så overlæben. Ja, præcis. Nej. Jeg er glad for, at du stadig sidder over for mig, selvom du ser forfærdeligt ud lige nu. Jeg himler med øjnene og prøver at holde et smil tilbage. Da Polo og jeg er færdige med at spise frugt... Det er med et desperat forsøg på at være grineren. Ja. Jeg er glad for, at du stadig sidder over for mig, selvom du ser forfærdelig lige nu. Her, vi venner. Vi venner. Men kan vi godt være mere også lidt? Vi kan være mere end venner. Kan vi godt mere lidt end det? Okay, for vi venner, hva' Paolo? Ej. Oh, jeg elsker at være venner med dig. Det var så fedt. Au, tillykke med, at du skal hente mig op på værelset. Så gode venner er vi nemlig. Ja. Altså noget, det kan jeg bare virkelig godt lide. Ja, men jeg går bare i bad imens. Ja, det er præcis. Helt fint. Ja, det er bare fint, så gør jeg både bad og være venner. Ja. Det er bare så meget venner, vi er. Det er bare det bedste. Ja. Da Polo og jeg er færdige med at spise frokost, går jeg ud på medarbejdertoilettet og kigger mig selv i spejlet. Det ser værre ud, end det gjorde i morges, og jeg ligner ikke mig selv. Der er størknet mørke rødt blod, der endnu ikke er blevet vasket af under min flækkede øjenbryn. Min kæbe er stadig mørk lilla, selvom det er 2 dage siden nu. Skinnen på min næse får den til at se bredere ud, end den egentlig er, og jeg har et blåt øje. Polo har ret. Jeg ser oprigtigt forfærdelig ud. Polo er væk, da jeg kommer tilbage til lagerrummet. Hvorfor? Det er over... Polo? Marco? Polo? Polo er væk, da jeg kommer tilbage til lagerrummet. Hvorfor det overrasker mig, da jeg finder ham kyssende med Valentina bagerst i supermarkedet, ved jeg ikke, men det gør det. Det vækker en uudholdelig ubehagelig følelse i min mave, som jeg aldrig nogensinde har følt før. Det giver mig lyst til at bide negle, selvom jeg stoppede med at gøre det, da jeg blev 15 år. Det får mig til at kigge surmulende ned i jorden, før jeg vender ryggen til dem og river gaffetæppen af en ny pakkekasse. Fucking kysse mig. Klokken 2:02 står jeg nøgen i brusebadet og prøver at fokusere på lyden af de dråber, der rammer klinkegulvet i brusekabinen. Jeg kan stadig høre Polo og Valentina. Stop. Mumler jeg og mærker klumpen i min hals blive større og mere smertefuld. Stop nu. Stop. Der er intet, der virker. Stop.
Der er intet, der virker. Intet, der overdøver lyden af Valentina og Polo. Og mine egne snøfter, mine egne bange. Intet. Intet. Kan det overdøve lyden af dem, der knaller? Der er tuder. Altså, antageligvis, hvis han kan høre dem, så kan de vel også høre, at han står og græder. Ja, præcis. Det er frækt. Bliv ved, Marco. Det er så frækt, når du græder. Da jeg lukker øjnene, forestiller mig selv, at Polo står over for mig i buskabinen. At han står fuldt påklædt med hænderne på mine skuldre og smiler til mig, da vandet fortsat løber ned ad min nøgne krop. Jeg åbner øjnene bræt igen et par minutter senere, da Polo panker hårdt på badet og råber, at Valentina er gået. Du må gerne komme ud nu! Valentina er gået! Jeg har knippet hende færdig! Alligevel står jeg stadig under bruseren. Hun var sådan, lige efter vi knippede, så hun bare sådan, vi ses. Så sagde hun bare... ses vi ses morgen. Og jeg sagde, helt sikkert. Helt sikkert, Valentina. Tak for knip. Alligevel står jeg under bruseren 10 minutter senere og hører på Polo, der fløjter melodien sin Beatles-sang. All you need is love. Da jeg kommer ud, ligger han på sin seng med lukkede øjne og hører Blackbird på hans mobil. Blackbird. Der går noget tid, før jeg indser det, men pludselig, mens jeg står der og studerer min bedste ven, der nikker med hovedet i takt til musikken, indser jeg, hvad det egentlig er, der er sket med mig. Jeg er homoseksuel! Og jeg vidste nok komme til at falde for min egen bedste ven. Det er fedt, at han går ind i rummet, så er sådan... Nå! Okay, spændende. Okay, spændende. Okay, anderledes. Mm. Okay, ja. Fuld på. Jeg er fuld på det. Mega nice. Så skal der være med. Der skal ske noget nu. Hvordan var det så, spørger jeg, da et helt minut er gået. Polo åbner ikke øjnene, i stedet nødder med på slutningen til Blackbird, før han bider sig i underlæben. Lad os bare sige, at vi nok bliver nødt til... Han bider sig i overlæben. Hvad? Han bider sig i overlæben. Lad os bare sige, at vi nok bliver nødt til at sige op, så hun ikke tror, at det er noget, der skal ske igen. Så okay. Det beslutter vi os for at gøre ned i aften. For at gå ned og gøre i aften? Ja. Ja. Okay. Okay, nu kommer der lige sådan en... Ja, det gik også op for mig, at det var en kvindelig forfatter. Ja. Kapitel 7. Min forelskelse. Marco? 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 Det giver tæt i mig, da Polo lægger en kold og svedig hånd på min bare og stadig forslåede skulder og rusker hårdt i mig, mens han visker mit navn. Marco? Han har tændt natlampen på bordet mellem vores senge, og han har intet andet end et par hvide boxershorts på. Hans overkrop er svedig, og hans boxershorts er drivvåde. Hvad er der? Mumler jeg søvnigt. Og det er drivvåde. Hvad er der? Mumler jeg søvnigt. Så sætter jeg mig op, da jeg indser, at jeg har stirret på hans krop et par sekunder for længe. Jeg burde mumle. No homo. No homo. Men det, på den måde risikerer jeg at lyve. No, det ved man jo godt. Det vil Gud ikke have. Så kommer jeg ikke i himmerig. Polo tager en dyb indånding, før han med rysten stemme visker. Jeg har haft et mareridt. Da Polo og jeg lige var fyldt 13 år, bankede Polo forsigtigt på min vindue klokken 1:30 om natten med et bedrøvet ansigtsudtryk. Vil du med at gå en tur? Viskede han med sin pubertetspræget stemme. Vil du med ud og gå en tur? Jeg spurgte ham, hvorfor? Der gik et tavst halvt minut, før han mumlende erkendte, at han var bange efter et mareridt, han havde haft. Siden den nat har mig og Polos mareridtsgåtur været vores hemmelige lille tradition. Det er fucking åndssvagt fundet på. Polo og jeg rammes af en lun let brise, da vi går en smule for tæt på hinanden mellem de idylliske italienske boliger, iført matchende t-shirts, som vi købte til en koncert i 2G. Det er grineren, at de altid har det samme tøj på, synes jeg. Skal vi tage dem her på i dag? Ja, helt sikkert. Helt sikkert, ja, præcis. Ja, fedt. Må jeg høre om dit mareridt, spørger jeg forsigtigt uden at kigge på Polo. En alt for ung pige i lårkort kjole og høje hæle går et par meter foran os, men Polo ser hende ikke. I stedet snøfter han og kigger ned på sine bare fødder. Du døde. Han siger ikke mere, så jeg beder ham viskende om en afslutning. Hvad skete der så? Han trækker på skuldrene. Der skete sådan set ikke andet end, at du døde. Så kigger han på mig og smiler skævt. Han har mørke rande under øjnene, og hans læber ser så indbydende og fristende ud, at det næsten gør ondt. Jeg bider mig i underlæben, og så kommer jeg til at kysse ham på kinden. Polo siger ikke noget til det, men det ved jeg, at jeg har tænkt, at han er... Men
Men det ved jeg, at han har tænkt sig at gøre på et tidspunkt. Ups, det skulle jeg ikke have gjort. Ja. Det kommer til at bide mig i røven senere. Ja, præcis. Åh, nej. Han siger ikke noget lige nu, men han kommer til at gøre noget på et tidspunkt. Klokken 1:45 dagen efter sidder Polo og jeg på en café i udkanten af Rom og spiser frokost. Jeg elsker det der med forfatteren, hun ikke har givet at sætte sig ind i, hvordan Rom hænger sammen. Det er bare sådan, vi sidder i udkanten af Rom. Ja, vi sidder i udkanten. Ja, ja, ja. Det er et sted. Det giver mening. Ja, præcis. Et eller andet sted i udkanten af Rom. Og spiser frokost. Polo har taget min sorte Red Hot Chili Peppers t-shirt på i dag. Og jeg kan ikke lade være med at smile, da jeg opdager det. Han har ikke nævnt kindkysset endnu, men jeg ved, at han bringer det op om lidt. Han sidder nemlig og kigger på mig med det ansigtsudtryk, han kun har, når han spekulerer over noget. Marco? Jeg tager en dyb indånding, da Polo siger mit navn med munden fuld af pasta. Så rynker jeg brynene og lader, som om jeg ikke ved, hvad han har tænkt sig at sige. Ja. Mens jeg sidder og venter på, at Polo smider bomben, kommer jeg til at tænke på pigen med det kastanjebrune hår. Jeg kommer til at tænke på, hvor hun er nu, og hvordan hun har det. Og så får jeg dårlig samvittighed. Jeg får så dårlig samvittighed, at det går rundt i maven. Kan jeg vide, om hun er kommet ud? Kan jeg vide, om hun er sluppet ud? Ja, ja, ja. Kan jeg vide, hvor længe hun kunne holde vejret? Jeg får så dårlig samvittighed, at det går ondt i maven. Jeg får så dårlig samvittighed, at jeg bliver nødt til at forestille mig, at Polo og jeg sidder og kysser på hotelværelset, så jeg kommer til at tænke på noget andet. Jamen, de er også fucking nedere. Altså sådan, jeg synes, det er fucking... De er totalt nogle asswipes. Jeg synes, det er noget mega asshole dick move, at bare være sådan, okay, din veninde, hun lige er blevet kørt ihjel foran dine øjne. Det putter en downer på vores ferie, vi skrider. Ja. Og så sidder de senere på en café. Jeg har også min egen ting at bøvle med. Ja, ja, præcis, ja. Jeg, måske jeg troede, at jeg var interesseret i det, men det er overhovedet ikke. Ja, ej, præcis. Jeg er interesseret i ham der. Ja, præcis, ja. Og jeg har virkelig svært ved at finde ud af, hvad man skal stikke pikken op i. Ja. Det bliver i hvert fald ikke dig. Nej. Det er også underligt det der med, hey, kan vi få et job her? Så ja, fedt, okay, nu er der styr på det, vi har styr på økonomien, ja, så vi kan overleve og sådan noget. Ja. Vi bliver nødt til at sige op. Hvorfor? Ja, fordi jeg har knippet hende. Ellers så skal jeg til at knalde hende igen. Ja, hallo. Det gider jeg jo ikke. jeg er one poke Polo, og det ved du også godt. Præcis. Jeg burde ikke have ringet til Polo, mens hun snakkede med sin familie, og jeg burde ikke være gået... Nå, okay. Det han siger, det er, han burde ikke have ringet til Polo, mens at hende er pigen. Nå. Med det kastanjebrune hår og snakke med sin familie. Ej. Og jeg burde ikke være gået, når hendes bedste veninde lige var gået bort. Nej. Ja. Fordi det har hun lige prøvet. Ja, jeg skulle ikke være gået bort fra hende. Polo rømmer sig med rødmende kinder. Hvorfor kysser du mig på kinden i nat? Mumler han så. Jeg har ingen idé om, hvor længe man bør vente, før man lyver over for sin bedste ven. Men jeg ender med at tælle til 5, før jeg trækker på skuldrene. Jeg ved det ikke. Lyver jeg. For jeg ved udmærket godt, hvorfor jeg gjorde det. Du vækker mig midt i en drøm om Stine Hansen. Så jeg var stadig en smule rundt på gulvet på det tidspunkt. Det er nice. Det er nice vej ud. Mm. Nå, men det var fordi, jeg lige lå lidt drømte om din ekskæreste. Lå lige og drømte om hende der, som... Du har knaldet. Som jeg gerne ville have os begge to, men som det kun er dig, der har knaldet. Og så var jeg bare sådan... Ja. I 10 sekunder sidder jeg og krydser fingre for, at Polo ikke opdager, at jeg lyver over for ham. I et øjeblik er jeg bange for, at han har gennemskudt mig. Men så smiler han stort og himler med øjnene. Derfor begynder han at snakke om at kontakte forsikringen, så vi kan få vores stjålne penge erstattet. Hvornår blev det stjålet? Jamen, de blev faktisk stjålet i lufthavnen. For 4 dage siden. Ja. Hvorfor I ikke ringte noget før? Ja. Det lyder mistænksomt og mærkeligt. Ja, præcis. Det er fordi, vi mødte en pige, jeg gerne ville knalde. Ja. Det var fordi, jeg blev sådan lidt, og hun er død nu. Ja. Altså, så det er egentlig sådan, det er lidt svært. Ja. Jeg tror egentlig også, jeg tror ham, jeg er afsted med, han måske sådan gerne yes. Han vil gerne vise seng med mig og sådan noget. Ja. Nå, ja. Ja, ja. Det er C-pakken. Ja. Ja. Det kan jeg se. Du har ikke ferie. Den har det, du er ikke... Nej. Du er ikke forsikret imod potentielt erotisk forhold med kammerat på feriepakken. That's how they get you. Du skal tage den udvid. Ja, præcis. Savner du nogensinde skolen, spørger jeg, da Polo og jeg sidder i bussen på vej hjem fra byen. Her lugter svagt af sved og oregano, men Polos deodorant er tæt på at overdøve begge lugte. Polo ryster på hovedet og tager en bid af sin croissant. Ikke rigtigt. Jeg mener, jeg savner at have noget, jeg kan få tiden til at gå med. Så smiler han et selvtilfreds smil, og jeg savner alle pigerne. Jeg forsøger at smile et blidt smil, da han griner, men jeg kan ikke få mig selv til det. Jeg hader, at Polo er så glad for piger, som han er. Jeg hader, at han højst sandsynligt ikke kan tænke på andet end piger lige nu. Jeg hader, at det tog mig så lang tid at indse, at jeg er homoseksuel. Jeg hader, at jeg er faldet pisse hårdt for min bedste ven. Jeg hader, at han har taget mig i at kigge på hans læber 3 gange under den her bustur. Og jeg hader, at han er så dum, at han ikke kan se, at jeg hader, når han snakker om piger.
Polo river mig løs fra mine tanker ved at sige, at vi skal af ved næste stop. Han har spildt chokolade og pastasauce på min venner til på station. Han har spildt chokolade og pastasauce. Alt hvad han har spist, han bare spildt ned af trøjen. På min Red Hot Chili Peppers. Han lægger hånden på mit bare lår for at komme op og stå. Og så får jeg mange sommerfugle i maven. Det er fedt, at Polo han er tydeligvis han er akavet over, at han har spildt så meget på den t-shirt, han har lånt, uden at spørge om lov. Ja. At han er villig til at bare sådan lægge hånden på, på hans, han ved godt, at hans kammerat er vild med ham. Ja, men Polo han har lurt den, fordi han er sådan... han teaser ham bare helt meget. Ja, så sådan, ligger han lige sådan en hånd på hans lår. Præcis. Polo! Ja. Du er ikke ked over, at jeg har spildt helt meget lort ned af din t-shirt, vel? Det er bare... Er du ked af det her? Ja, præcis. Jeg har spildt pastasauce ud over min t-shirt. Ja, jeg blev nok nødt til at gå hjem og tage den af. Nej, det er fint. Det er helt okay. Gør det bare. Polo rynker smilende på brynene. Så griner han det mest fantastiske grin, jeg har hørt længe. Kommer du? Mm-hmm. Jeg kan ikke stoppe med at smile, da han lægger hånden på min skulder og spørger, om jeg er okay. Ja, siger jeg. For Gud, hvor er jeg okay. Okay, fuck, hvor er det nederen det her. Jeg mødte en dansk tøs, mens du var på hospitalet med pigen fra flyet, og hun inviterede os til en danskerfest i en villa i midten af byen. Vil du med? Vi er i udkanten. Ja, vi er det tager noget tid. Nu er vi i midten af byen. Det tager noget tid at komme frem tilbage. Spørger Polo, da vi sidder på hotelværelsets altan. Han sidder med lukkede øjne og ryger en cigaret, og smiler, da jeg siger, ja, selvfølgelig. For måske bliver han så fuld, at han kysser mig igen. Who knows? Jeg skal bare drikke ham fuld. Alt kan lade sig gøre. Ja. Jeg har aldrig tænkt over, hvor køn han faktisk er. Jeg har aldrig tænkt over, hvor charmerende han ser ud, når han griner og kører en hånd gennem sit mørkebrune hår. Det gør noget sådan ondt at se på, så køn er han. Jeg er så forelsket. Jeg er så fucking forelsket i Polo. Min Polo. Min Polo. Min Polo. Det er fedt, hvis den laver sådan her til sidst, laver sådan en fight club. Og det viser sig, at det bare er en trøje, han er med, der har sådan. Det er en Red Hot Chili Peppers t-shirt. Ja, præcis, der bare har ledet sit eget liv. Det er min Polo. Ralph Lauren. Ralph Lauren. Det er den med dealen, du. Det er sgu den med den. Det er der. Den med dealen. Det er den med dealen, du. Så dig, Jan. Ja. Kapitel 8, andet sidste kapitel. Ja. Kapitel 8, hans undskyldning. Jeg er tilbage om lidt. Med de ord sagt forsvinder Polo i menneskemængden. Han er så fuld, at han knap kan stå på benene. Derfor kan jeg ikke lade være med at kigge på mængden af fulde dansende og danske unge mennesker med et bekymret ansigtsudtryk. Musikkens bas er så høj, at det glas, der står på bordet foran mig, ryster og har lugter af alkohol, bræk og sved. Klokken er 12:15, og Polo har allerede brækket sig 2 gange. Jeg forsøgte at kysse ham for et kvarter siden, men så brækkede han sig ud over mine sko. Hey, Polo! Min sko. Polo. Hey, Polo. Prøv lige at... Hvem er der inviteret dem der? Skal vi ikke... Har du drukket? Den ene prøver at kysse den anden, man står bare kastet op. Og så står der sådan 3 piger ved siden af, der er danskere. Og så... Hvem er de her mennesker? Altså, hvem er det, der inviterer dem der? Rebecca, er det dig, der inviterer dem der? Jamen, jeg synes bare, han var sød. Jeg synes, han var sød, ham der. Hvorfor er det ham der, den ene, der prøver at kysse ham hele tiden? Hvad er det, han laver? Hey, Polo, Polikon. Ja. 20 minutter senere er han stadig ikke kommet tilbage. Jeg har hørt hans grøde, snøvlende stemme over musikken et par gange, men jeg har endnu ikke fået øje på ham. Giv slip, spasser! Sukkende bunder jeg min øl, mens jeg stiller mig op og kigger rundt. Det lyder som om, det kom fra køkkenet, og jeg er sikker på, at det eneste spasser gjorde, var at hjælpe Polo med at komme op og stå. Ja. Det er mit job. jeg er i gang med... Nej, det var ikke den joke. Nej. Jeg bakker bare ud over. Ja, gør det. Ja, det var lige før. Ja. Yes. Jeg er i gang med at masse mig igennem den tætte menneskemængde, da jeg stod ind i en brunrød pige, der dufter af kanel og en lidt for sød parfume. Hun er køn... Hey, er den lidt for sød? Den er lidt for sød. Men ja, den er trælsød. Men skal vi knæbe dig? Hvis du lige hopper i bad, så... Ja. Hun er køn. Hun er langt fra lige så køn som Polo. Men efter 3 øller, et glas vodka og 10 shots, overbeviser mig selv om, at jeg bliver nødt til at opføre mig som en heteroseksuel over for Polo, indtil han tager sig sammen. I stedet for at acceptere, hvem jeg er. Hvad?
Indtil han tager sig sammen. Ja, han bliver nødt til at lade som om, at han er heteroseksuel, indtil Polo han indtil, at han er homoseksuel. Åh, okay. Tror jeg. Okay. Men det er bare fordi, det står... Jeg synes, det er fucking han tager sig sammen, i stedet for at acceptere, hvem jeg er. Ja. Enten så accepterer du, at jeg er homoseksuel, eller også så tager du dig sammen. Ja, præcis, ja. Oh. Jeg synes, det er grineren det der med, at når de skriver de her fanfiction-noveller, så er der aldrig rigtig grænser for, hvor meget folk de kan drikke. Nej, jeg synes også, det virker helt åndssvagt. 3 øl, et glas vodka og 10 shots. Det virker helt sindssygt. Ja, det altså, jeg ved godt, at han skal være stiv, men det er jo vanvittigt meget. Er det ikke det? Er det ikke vanvittigt meget? Et glas vodka? Jo, men jeg synes også, det virker underligt. Det er også altid 10 shots. Okay, ja. Videre. Jeg tror, jeg lavede det omvendt i går. Det er derfor, jeg har det så dårligt. Ah, okay. Ja. Og du drikker 10 øl? Og... Ja, jeg tror, ja. 3 glas vodka og en øl. Og et shot. Nej, det må være 3 shots, og så et glas vodka. Et glas shots. Nej, men det var fordi, min kollega han lige pludselig mente, at vi skulle have et shot. Okay. Og så tænkte jeg, ja, okay, fint, så gør vi det. Men så var det bare, jeg tror bare, vi drak et shot rom. Nå, okay. Okay. Eller et glas rom, hedder det. Ja, sådan en. Ja. 2 fingre. Ja. Ja. 2 fingre i halsen. Ja. 2 fingre i min kollega. Ja. Okay. Ja. Videre, Jan. Lytter du med derude, Andreas? Jeg er i gang med... Ja, det har jeg læst. Ja, hvor er han? Den brunhårede pige smiler og bider sig i underlæben. Jeg hedder Nana. Marco, mumler jeg, mens jeg forsøger at holde balancen. Jeg hører på... Marco? Marco! Wow, jeg hedder Marco! Jeg hedder Marco! Marco! Jeg hører Polos stemme, og jeg smiler og kigger ud i køkkenet, og så falmer mit smil. Jeg ville ønske, at jeg havde nosserne til at fortælle Polo om min følelse for ham. Jeg ville ønske, at jeg turde gå hen og kysse ham. Jeg ville ønske, at Polo ville holde op med at gøre mig så pissehamrende jaloux, selvom han ikke har nogen idé om, at han gør det. Han står med hænderne på en rødhårdt piges baller. Han visker noget i hendes øre, der får hende til at fnise og skubbe blidt til ham. Jeg ved ikke, hvad der gør i mig. Jeg ved ikke, hvad der foregår i mit hoved. Men jeg lægger hånden på Nannas nakke og presser mine læber så hårdt mod hendes, at jeg er nervøs for, at det går ondt på hende. Det føles forkert. Det føles forkert. Fordi det er fedt at kysse en, og så det eneste, man tænker på, det er, tror det går ondt på en, det her? Ja, det gør garanteret ondt. Ja, det gør garanteret ondt, det er. Jeg kysser en ret hårdt. Det føles forkert, fordi jeg kommer til at forestille mig, at jeg kysser Polo og ikke Nana, en pige, som jeg lige har mødt. Og det føles forkert, fordi jeg mærker et par bryster mod min torso, i stedet for Polos muskuløse krop. Måske er det alt det forkerte, der får det hele til at føles så rigtigt, da jeg åbner øjnene og får øjenkontakt med ham. Med Polo. Min Polo. Jeg ser ham ikke resten af aftenen. Efter vores intense, en smule akavet øjenkontakt forsvinder han. Det er fedt at være så bange for, at man er homoseksuel med hinanden, at man kysser 2 piger mega intense, mens man kigger på hinanden. Ja, ja. Så... kan du se det? Ja, præcis. Vi ved udmærket godt, hvad der sker inde i vores hoveder. Ja, præcis, ja. Ja. Klokken 16:30 forlader jeg festen, alene og halberuset. Jeg er tæt på at snuble, da jeg er på vej over vejen, og misser med øjnene, og så får jeg øje på ham. Sidste sommer blev Polo så fuld til en fest, vi var til, at han var overbevist om, at han var udødelig. Han løb rundt på taget og havde kravlet rundt i høje træer. Ej. Jeg fandt ham i en grøft et par kilometer fra festen, 5:45 om morgenen med tørt bræk og blod på trøjen. Jeg har aldrig nogensinde været så bekymret i hele mit liv, som jeg var, da jeg fik øje på den sovende Polo den morgen. Aldrig. Aldrig nogensinde. Polo ligger og sover fredfyldt på en bænk på den anden side af vejen. Der står en gruppe 14-årige fnisende piger og tager billeder af ham. I et kort øjeblik... overvejer jeg lavet, som om jeg ikke kender den brunhårede dreng på bænken. Han må være fucking lækker. Ja. Men så får jeg øje på en politibetjent med ølmave og hentehår, der stiger ud af sin politibil og kigger skeptisk på Polo. Pludselig har jeg pissetravlt med at nå over til bænken, før betjenten gør. Jeg når lige præcis at smile undskyldende til betjenten, før han når at lægge hånden på Polos skulder. Jeg var ved at tisse bukserne af skræk i et par sekunder, før betjenten sukker og vender tilbage til sin politibil. Polo skylder mig. Jeg har lige reddet hans røv. Han skylder mig så fucking meget. Røv. Tænker, han skylder mig så for meget, meget fucking røv. Yeah. Han skylder mig sin røv. I det, jeg rusker hårdt i ham, indtil han vågner med et sæt og knipper øjnene sammen. En gang imellem har jeg øjeblikke, hvor jeg undrer mig over, hvorfor Polo og jeg er bedste venner. Jeg har haft øjeblikke, hvor vi har sat i kantinen, og jeg har kigget på Polo og tænkt, hvorfor er jeg så heldig at have Polo ved min side? Og jeg har haft øjeblikke, hvor jeg har stået med tømmermænd i Italien og studeret en pissehammerende, ikke tiltrækkende Polo, mens jeg har tænkt, fuck Polo. Fuck ham. Han kan skride helvedes til. Og fuck Polo. Marco? Da jeg sætter mig ned ved siden af ham, omringes jeg af en tung lugt af sved, bræk og alkohol. Du er ikke rigtig klog, Polo, mumler jeg, mens jeg forsøger at trække vejret gennem munden. Vil du gerne dø, eller hvad? Polo forsøger forgæves at smile, før han ryster på hovedet. Gruppen af 14-årige piger griner hundeligt, i det Polo klynker højlydt, mens jeg hjælper ham op at stå.
Mit hoved gør ondt, og Polo er tung, og han samme lugt, som en varm 3 dage gammel skraldespand. Fucking uopdragende og opmærksomhedskrævende kære. Polo når at afbryde mig. Nå, okay, det er det Marco, der siger det her. Fucking uopdragende og opmærksomhedskrævende kære. Polo når at afbryde mig, før jeg når at kalde de 14-årige piger noget. Jeg ville komme til at fortryde i morgen. Ja. Og jeg fortryder, jeg sagde det. Åh, hvis bare ikke havde sagt kællinger til de der piger. Til de der italienske piger. Han kigger på... Altså, de der italienske piger, der ikke forstår 14, skid, så vi aldrig kommer til at se igen. Nej, bare jeg ikke havde kaldt det for kællinger. Yeah, yeah. Han kigger på mig med et enkelt tår i øjenkrogen, før han bider sig i underlæben og siger det ord, jeg ikke vidste, han havde... Jeg vidste, jeg havde brug for at høre ham sige. Undskyld. Kapitel 9. Hans t-shirt. Han stiger på mig. Jeg ved ikke, om han ved, at jeg kan se det, men ud af øjenkrogen kan jeg se Polo stiger på mig. Og jeg kan mærke, at hans blik borer sig ind i min tænding. Han ligger på sit mørkeblå håndklæde på den strand, hvor jeg blev slået til blods, og han stiger på mig. Der er allerede gået 3 uger af vores tur til Rom. Der er kun en måned og en uge tilbage, før vi skal hjem til Danmark og tilbage til virkeligheden. Tiden er gået alt for hurtigt og alt for langsom på en og samme tid. Jeg ville ønske, at jeg kunne blive i Rom, men Polo resten af mit liv. Polo og jeg og ingen andre. Kun os to. Alene i Rom. Hvis vi kunne være de eneste mennesker på den her planet, ville det være perfekt. Det ville være perfekt. Det ville passe mig udmærket. Jamen, vi slår alle andre ihjel, Polo. Da jeg selv og hinanden. Ja, præcis. Og så det efter mig. Og så dig. Da jeg efter 5 frustrerende minutter ligger min bog på jorden. Da jeg efter 5 frustrerende minutter ligger min bog på jorden og kigger på Polo, sidder han stadig og stiger på mig. Jeg ved ikke, om han har nogen som helst idé om, hvad for en effekt ham og hans blik har på mig. Har han blot den mindste idé, er Polo Christensen et ondskabsfuldt menneske, der blot forsøger at gøre sin forelskede bedste ven blød i knæene? I stedet for at kigge væk, da jeg kigger dybt ind i hans mørkebrune øjne, løfter han blot det ene øjenbryn, udfordrende og pigerne. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg når at kysse ham i min fantasi, før han smiler smadret. Han blinker oven i købet til mig, før han lukker øjnene og lægger sig ned på sit mørkeblå håndklæde igen. Jeg er ualmindeligt taknemmelig for, at hans øjne er lukket, for havde de været åbne, havde han set farven på mine kinder og situationen i mine badebukser. Vi har en situation. Vi har en situation i badebukser, ja. Ring til politiet, der gør, at det strammer. Og jeg bliver nødt til at ligge mig på maven. Jeg hader den effekt. Polo har på mig. Jeg hader den effekt, Polo har på mig. Havde en person fra fremtiden opsøgt mig hjemme i Danmark for en måned siden og fortalt mig, at jeg ville ligge på en strand i Rom med en kildende fornemmelse i maven og en bule i badebukserne på grund af min egen bedste ven, ville jeg have himlet med øjnene og sagt, i din drømme? Ja, i mine drømme. Polo har ikke nævnt nogen fester siden morgenen. Han vågnede på bænken og nær var blevet anholdt. Han har heller ikke piftet andre efter piger i byen eller snakket med mig om deres udseende, og jeg har aldrig følt mig lykkeligere. Måske, bare måske, kan han heller ikke stoppe med at tænke på det kys. Måske. Måske. Bare måske. 5 minutter senere pointerer Polo afslappet, at vi har fået de stjålne penge erstattet. I et par minutter siger vi ingenting, sidder blot og kigger ud i luften og smiler. Så griner Polo lavmældt. Vi ligner idioter, som vi sidder her og smiler. Jeg nikker og skuler til bulen i mine vadebukser. Fuck, hvor jeg er forelsket. Jeg griner han, så kigger ned på sit pik. Fuck, man, jeg er jo sygt forelsket. Wow, jeg er forelsket. Jeg er rigtig meget forelsket. Jeg har aldrig været forelsket i nogen før Polo. Jeg havde følelser for en blondhåret pige ved navn Amalie i 7. klasse. Og jeg havde vist nok også følelser for Stine Hansen. Men hverken Amalie eller Stine... Hverken Amalie eller Stine kunne få hele min krop til at kile. Og hverken Analia eller Stine har holdt mig vågen om natten. Polo derimod. Klokken 7:15 sidder Polo og jeg og spiser tørre kyllingenuggets og cheeseburger på hotelværelset. Jeg har dårlig samvittighed, mumler Polo og tager en slurk af sin sodavand. Jeg rynker brynene. Over hvad? Polo trækker på skuldrene og lægger sig ned. Hvordan fanden ville jeg ikke have haft det, hvis det var dig? Vi gik fandme fra en pige, der lige havde mistet sin bedste ven. Hold kæft, hvor er vi nogle narrøve. Jeg kan ikke gøre andet end at nikke og give Polo ret. I er virkelig verdens største narrøv. Havde det været Polo? Havde det været Polo? 10 minutter senere er Polo gået ned i det supermarked, hvor Valentina arbejder for at købe cigaretter, chokoladeboller og øl til morgenaften. Hvad tror du sådan, altså hvad har de sådan realistisk tjent? De sådan der arbejder de der 2 dage, det er bare penge til ingenting. Men de har fået penge fra forsikringen nu. Det er selvfølgelig. Dem har de fået tilbage. Optur. De typiske italienske chokoladeboller, ja, ja. Man kan få. Ja, selvfølgelig chokoladeboller. Og øl til i morgenaften.
Og fordi jeg ved, at Polo højst sandsynligt tager mindst 10 minutter om at købe cigaretter, chokoladeboller og øl til i morgen aften, tager jeg mig selv i at finde en af hans brugte trøjer i hans kuffert. Okay. Da jeg lægger mig ned og lægger trøjen over mit hoved, tager jeg en dyb indånding. Den dufter fantastisk. Virkelig, virkelig fucking fantastisk. Virkelig fucking fantastisk. Men lukkede øjnene og den ene hånd i mine shorts forestiller mig, at Polo kysser mig. Oh. Langsomt og lidenskabeligt med hænderne på mine skuldre, mens han hvisker mit navn. Marco. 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 Ja, jeg håber bare, han hvisker bare sådan, Marco. Marco. Marco, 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 Marco. 5 minutter senere kan jeg høre Polo låse døren til hotelværelset op. Stakåndet smider hans trøje på gulvet. Polo ser pissehammerne godt ud, da jeg kigger op på ham og forsøger at smile uskyldigt. Hans hår er rodet, og hans øjne glimter, mens han smiler smørret. Hvem fanden ligger du og tænker på? Spørger han med halvt blikket fastlåst på mine shorts. Jeg rynker brynene. Så får jeg øje på bulen i mine bukser. Dig har jeg lyst til at skrige. Bulen i mine bukser. Ja, bulen i mine bukser. Dig har jeg lyst til at sige. Råbe, skrige. Dig, Polo. Dig for fanden. Dig. Kan du se den her? Ja. Det er på grund af dig, mand. Det er dig, mand. Ikke nogen, siger jeg i stedet med mine rødmende kinder. Jeg kan jo ikke styre, hvornår den vælger at komme op og stå. Polo siger ingenting. Sætter sig blot smilende ned ved siden af mig, før han lader sin pegefinger strejfe skinnen på min næse. Hvornår må du tage den af? Spørger han, og jeg kigger op på ham. Jeg får sommerfugle i maven, da han bider sig i underlæben. Om 10 dage. Hans smil falmer langsomt, da han kigger på mit ene øjenbryn. Du får fandme et heftigt ej i det øjenbryn. Jeg nikker med blikket fastlåst på hans lyserøde læber og forsøger ikke at få tår i øjnene. Tiden går så hurtigt. Hvad hvis han bliver skuffet, hvis jeg fortæller ham om min seksualitet? Hvad hvis han vælger at droppe kontakten, hvis han finder ud af det? Jeg vil ikke miste ham. Jeg kan ikke miste ham. Polo er mit et og alt. Min. Jeg når at mærke en enkelt tåre trille langsomt ned ad min kind, før jeg lukker øjnene og drømmer om det homoøjeblik, jeg lige har haft med Polo. Så er der sådan et halvt... skifter vi. Ja. Synsvinkel. Et halvt kapitel. 9,5 hedder den. Hans synsvinkel. Eller? Jeg tror, det er fordi, at scenen lidt fortsætter. Ja. Ah, okay. Men det er det allersidste kapitel. Det er Polos point of view. Det er det allersidste kapitel. Selvom Marco falder i søvn efter et par minutter, fortsætter med at kærtegne hans ansigt med et smil på læben. Der er så blidt, at det næsten ikke er der. Hold kæft, hvor er han smuk, når han sover. Og mumler mit navn i søvne, da mine fingre... Mumler mit navn i søvne. Ja, da min finger strejfer det ar på hans kind, som han fik i 9. klasse, da han væltede på sin cykel på vej hjem fra skole. Aldrig i hele mit 19 år lange liv havde jeg fået så mange sommerfugle med ham, som jeg får. Da Marco mumler mit navn i søvne. Jeg vil gøre alt for at vide, hvad han drømmer om natten. Om han drømmer... Jeg vil gøre alt for at vide, hvad han drømmer om natten. Hvad foregår der inde i hans hjerne? Jeg er ligeglad, hvad han drømmer om det. For at vide, hvad han drømmer om natten. Om han drømmer om mig lige så ofte, som jeg drømmer om ham. Om han drømmer om Stine Hansen. Eller om mig og Stine på samme tid. Det er fedt. Jeg tror, jeg er faldet for min bedste ven. Min bedste ven, der dufter af morgenduk og sved. I det, jeg forsigtigt og en smule usikker lader min pegefinger røre hans underlæbe, kommer jeg til at tænke på hende. Den brunhårede kælling, der kyssede med Marco. Min fucking Marco. Hun var langt under hans standard. Han fortjener en som mig. En dreng som mig. Og så den øjenkontakt. Den skide øjenkontakt. Gav videre, om han vidste, at jeg forsøgte at gøre ham jaloux. Gav videre, om han vidste, at jeg egentlig ikke var så fuld, som han troede, jeg var, men blot forsøgte at finde en undskyldning for at kysse ham igen. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, jeg tænker på, da jeg kysser ham blidt og forsigtigt på læberne, mens jeg krydser fingre for, at han ikke vågner. Måske tænker jeg på den aften, hvor jeg kyssede ham for første gang. Måske tænker jeg på det øjeblik, vores øjne mødtes, mens han kyssede den brunhårede billige so. Jeg ved det virkelig ikke, men jeg faldt for min bedste ven, Marco Jensen. Slut. Slut. Yes, det endte lykkeligt, Jan. Det gjorde det. Ja, jeg ved ikke, om det er helt af slutningen. Det tror jeg ikke, det er. Men det, jeg kan fortælle dig, det er, at den er faktisk helt ny, den her. Nå, er den det? Historie. Der står, at den er sidst opdateret den 20. april. Ah, oh, fedt, mand. Så det vil sige, at der kommer måske noget mere af den her. Ja, præcis. Ja. Jeg vidste ikke, det er jo selvfølgelig uheldigt, at den ikke skal færdig. Ja, præcis, ja. Det er fordi, vi er inde på en ny side, som vi ikke har brugt før, ja, hvor vi har fundet den her, og ja. Det er det svært at se, om de er skrevet færdigt. Jeg elsker det der med, at... Men det er da en spændende historie. Ja, men jeg læste lige præcis dertil,
hvor, ja, okay, lige om lidt, så bliver det bare en pæk her, ja, pæk her. Ja, præcis. Jeg forstår ikke det der med, at han siger, i det jeg forsigtigt, når en smule æsik lader min pegefinger røre hans underlæbe, kommer jeg til at tænke på hende, den brunhårede kælling, der kysser med Marco. Hun var langt under hans standard. Jeg ved, at han vidste, at han forsøgte at gøre ham jaloux. Mm. Og så den øjenkontakt, den skide øjenkontakt. Jeg ved, om han vidste, at jeg forsøgte at gøre ham jaloux. Ja. Jeg ved, om han vidste, at jeg egentlig ikke var så fuld, som han troede, jeg var, men blot at forsøgte at finde undskyldning for at kysse ham igen. Mm. Altså, er det den første gang, han mener? Ja, han mener til den fest, de lige har været til danske. Der var han kastet op. Ja. Ja, sådan, det er, ja, det er også mærkeligt, fordi Marco han prøver på at kysse ham, og sådan, åh, fuck man. Nej, han skal tro, at jeg er fuld først. Ja, jeg kaster ikke meget på dine sko, fordi jeg er så fuld. Ej. Ja, præcis, ja. Intens acting. Ja. Jeg synes, at Polo, han er fucking insane. Ja, altså, han virker syg, han er syg, ja, i bøtten. Ja, ja, ja. Jeg er fuldstændig enig. Han virker ligesom, altså, om han er helt stegt. Han er virkelig, virkelig vanvittig. Men jeg elsker ham. Ja. Marco og Polo, det er nogle good guys. Ja, de er fede. Men de er begge to fuldstændig komplet sindssyge. Jeg glæder mig til, at de bare begynder at mose op. Ja, præcis. Jeg glæder mig også til, at vi måske skal vende tilbage til Marco Polo. Ja. Jeg satte sig på. Den må vi lige holde øje med, om der kommer mere på den. Men ellers så, det har allerede været ikke lang afsnit. Jeg synes faktisk, det var ret fedt. Ja, jeg synes det fungerer ret godt. Ja, præcis. Hvis I har hørt det så langt her, så skriv Man juice. Man juice. Okay. Ja, ja. Held og lykke med at finde noget på den, Søren Lindberg. Han kommenterer altid med billeder. Ja, det gør han nemlig. Find noget med man juice. Ja. Men altså, under alle omstændigheder, tusind tak, fordi I lytter med, og fordi I har hørt hele Marco Polo. Gå ind og skriv, hvad I synes, ind på Facebook, om I gerne vil høre mere Marco Polo, for så vil vi sørge for at holde øje med, om den bliver opdateret løbende, ja, så vi ligesom kan læse noget mere. Jeg synes i hvert fald, at det var ret sagt. Hvis du har lyst til at støtte Spild & Film, så kan du gå ind på spildogfilm.tier.dk, hvor man kan give et månedligt beløb, eller et beløb for hver afsnit, ja, som vi udgiver. Det kan være alt muligt, fra 2 kroner til 10 kroner. Det er lige præcis, hvad man bestemmer selv. Og så får vi simpelthen de penge, og så kan vi bruge dem på ting, som vi gerne vil have. Noget mig og Jan, vi ønsker os. For eksempel podcast hosting. Ja, ja, præcis. Jeg er træt af at få den der mobile-pay for dig hver måned. For det er sådan, så, jeg sender så pay op, Jan. Ja, præcis. 45 kroner. Skylder mig 45 kroner. Ja, jeg ved godt, jeg skylder dig 45 kroner. Det er det podcast hosting. Ja, præcis. Og vi er faktisk ret tæt på at have dækket vores podcast hosting. Så hvis der var nogen, der kunne lige chip ind, så ville det være virkelig, virkelig fedt. No pressure. Yeah. Under alle omstændigheder, så er jeg i hvert fald glad for, at I hører vores podcast og er med. Man kan selvfølgelig som altid gå ind og skrive en anmeldelse ind på iTunes. Man kan også dele os på Facebook og finde os derinde og like os på Instagrams. Yeah! Og alt det der. Tusind tak, fordi I lytter med, og tusind tak, fordi I har hørt hele det her super møghammende lange afsnit. Ja. Yeah. Vi ses! Vi ses! Take it away, François Hardy! Ja, det er godt. Jeg var med. Fedt. Jeg var med, ja.